Hej og velkommen alle sammen. Det er en fornøjelse at se jer. Mit navn det er Ellen Fredericia Nielsen. Ved siden af mig, der har jeg... Jeg hedder Mads Andersen. Og Mads, du er stormester og Danmarksmester. Ja, det er en fornøjelse at have dig med i dag. Fordi lige nu så skal vi til at køre Speed Chess Mesterskab Danmark. Og det her, det er altså kvalifikationsturneringen til hovedarrangementet. Og vi skal have startet turneringen, og det skal man gøre manuelt. Og jeg kan se, at det er noget, jeg skal gøre. Så det må jeg jo lige finde ud af, hvordan man gør. Hold da op. Hvad har jeg nu gjort? Har jeg slettet turneringen? Altså, den kom lige op ved mig og sagde, at turneringen ikke er fundet. Så. Jamen dog. Det var jo tragisk. Hold da op. Jamen, det var jo... Det er jo... Og det var så det for i aften. Det beklager jeg. Det var en skam. Hold da op. Nå, jamen, så må jeg lige... så må jeg jo lige oprette turneringen igen. Det var da lettere tragisk. Okay. Kan du huske, hvor mange der var med? Det var nogen af 60, ikke? Jo, det var nogen af 60. Ja. Det er jo, hvad der sker. Det er, hvad der sker, gætter jeg på. Okay. Jamen, så gør vi sådan her, og så siger vi vi starter den manuelt, og så starter vi den nu. Sådan der. Nej, det var faktisk ikke det, jeg skulle gøre. Okay. Nå, vi skal lige... Ja, jeg tror, vi skal give folk en chance for at komme med igen. Så jeg ændrer lige det her. Jamen dog. Okay. Ja, men så hvis der var nogen, der var tilmeldt turneringen, som lige havde glemt at hoppe ind eller noget, så kan de i hvert fald nå det nu. Så ja, hvordan kommer man med igen? Man gør det præcis samme som før. Man går ind i gruppen på Lichess, så finder man turneringen, og så trykker man tilmeld. Det var lige en lille mauslip. Ja, tusind tak. Det var lige en lille mauslip, der skete der. Men det sker jo nogle gange. Sådan der. Og vi sender også lige et link ud til alle i gruppen, så de kan være... så de kan være med i turneringen. Nyt turneringslink, så kører vi. Okay. Og det beklager jeg meget. Hold da op. Det var en god start. En god start på turneringen, men jeg kan se, at der allerede er 46, der er med. Så nu får folk lige en ny chance til at hoppe med, hvis de ikke var frem i... Hvis de ikke havde fået tilmeldt sig allerede. Men inden vi begynder, så tænker jeg da, at, at vi skal snakke lidt, så folk lige har en chance for at komme med igen. Mads, kan du ikke fortælle mig en lille smule om dig? Jo, men du præsenterer mig. Jeg er stormester, jeg er Danmarksmester, så ja, jeg spiller en masse skak. Udover det, så læser jeg datalogi på Aarhus Universitet. Ja, det er sidste semester, jeg er i gang med, så jeg er ved at skrive speciale nu her. Og så, ja, så spiller jeg selv med i turneringen, så altså, vinderen af kvalifikationsturneringen kommer vist nok ind og skal møde mig. Så jeg har også selv en interesse i at finde ud af, hvem det egentlig er, jeg skal møde, og hvor svært det bliver. Ja, nu nævner du det jo selv med, at vinderen af kvalifikationsturneringen faktisk skal spille mod dig. Og det er jo ikke noget, vi har sagt før, men vi kan da lige hurtigt vise knockout-turneringstabellen her. For det er faktisk sådan, at parringerne de er på plads. Og vi har dig selv, der skal spille mod vinderen af kvalifikationsturneringen. Og det kommer til at ske den 18. maj, så der er altså præcis en måned til, at du skal spille. Og så har vi stormester Sune Berg Hansen, der skal spille mod Bjørn Møller Oxner. Og de spiller om æren af at spille mod enten dig eller vinderen af kvalifikationsturneringen. Forhåbentlig mod mig. Ja.
Der bliver spurgt i chatten. Vi sidder desuden, kan vi da sige, og læser chatten, om det er tilfældig lodtrækning. Og det kan vi sige, det er det ikke. Det her, det er lodtrækning, der er lavet ud fra ens placeringsnummer på ens seedingsnummer, som er lavet ud fra rating. Og Mads, der er den højst seedede i turneringen, fordi han har det højeste ratingtal. Hvis man ikke ved det i forvejen, så er et ratingtal altså et tal, der på en måde indikerer ens skakstyrke. Og han kommer til at spille mod den nederste side. Det er min Siri, der lige har det lidt sjovt. Jamen, der er der en masse tekniske ting her. Vi kan se, at der nu er 64 med i turneringen, så det virker til, at de fleste de faktisk får tilmeldt sig igen. Jeg vil prøve at lade være med at slette turneringen den her gang. Måske fik vi også lige fanget fem, der ikke sad, der var klar. Ja, lige præcis. Det er også det, der bliver også skrevet ind i Elisius-chatten, at det er en genial måde at sikre, at deltagerne de rent faktisk er til stede. Det var jo totalt meningen med det hele. Så det er jo meget fint. Og det er rigtigt, at der er nogen, i tilfælde af, at de vinder, så vil de ligge højere på seedingen end nogle af de andre, der er med i turneringen. Men der var ikke så meget at gøre der, da vi skulle finde ud af, hvem der skulle spille på hvilke tidspunkter og sådan noget. Så det blev altså Mads mod vinderen af kvalifikationsturneringen, og så er de andre lavet ud fra nummer 2 mod nummer 7, nummer 3 mod nummer 6 og nummer 4 mod nummer 5. Sådan er det med wildcards, ja. Og der er nu 2 minutter tilbage, indtil turneringen starter. Vi kan gå ind her, hvor vi altså kan se, og ja, jeg kan se her, at jeg kom til at trykke på slet turneringen. Så der er altså 2 minutter til, at turneringen starter. Vi har 65 tilmeldte. Den højst seedede i kvalifikationsturneringen lige nu er danske stormester Jakob Aagaard. Og seedet som nummer 2 har vi... det er Martin Hansen. Det er Martin Hansen. Der er lige noget med at huske navnene på de forskellige spillere, fordi vi har altså navnene på de forskellige spillere, og vi har sikret os, at de alle sammen enten spiller for Danmark i FIDE, eller at de er danske statsborgere. Så. Men jeg er faktisk nummer 2 og 3 her, de bor begge to i USA, sjovt nok. Så der er Martin Hansen, hvis far det er Lars Bo, og så er der Carsten Hansen. De to, de er, så vidt jeg ved, ikke i familie, men Carsten Hansen bor også i USA. Og det er faktisk sådan, at man kan se lige nu på Leechess, at Martin Hansen, han faktisk streamer. Så hvis der er nogen, der kunne være interesseret i at se hans stream, hvor han kommer til at kommentere sine partier live, så kan man altså også gå ind og følge det. Der er 65 med i turneringen, så jeg håber ikke, at vi har mistet 5. Det vil være en lille smule ærgerligt, men det kan også bare være, at det var 5, der ikke var til stede. Man kan jo håbe. Ja. Og jeg kan sige, at det der gik galt, det var altså, at jeg ikke har prøvet at starte en turnering manuelt på Leechess før, og så blev der trykket lidt for mange steder. Men jeg glæder mig altså til, at vi kommer i gang, og forhåbentlig så bliver det ikke lige så dramatisk. Eller man kan jo sige, forhåbentlig så bliver det lige så dramatisk som starten af turneringen her. Og nu skal jeg sikre mig, at jeg er meget nervøs over, at jeg kommer til at trykke på de forkerte knapper. Så vi kan se. Yes! Den er startet. Hvor er det fint. Hey, vi er i gang. Vi er i gang. Hvor er det godt at se. Okay, Mads, jeg tænker, har du ikke lyst til at bare fortælle mig omkring, hvilket parti du gerne vil se, og så hopper vi bare direkte ind i det? Ja, skal vi ikke bare starte med at tage nummer 1, Jakob Aagaard? Lad os gøre det. Også turneringens eneste stormester. Ja, det er rigtigt. Han er faktisk turneringens eneste stormester, og vi kan se her, at han lige nu sidder og spiller mod
just resign. Så, ja. Ja, vi er så smarte. Det er Jan Kunst. Det er Jan Kunst, og sådan der. Nu er der styr på det hele. Godt. Vi er hoppet lige ind i partiet her. Mads, kan du ikke prøve at fortælle mig lidt om, hvad der sker? Jo, men det ligner noget fransk, det her. Noget fremstødsvariant, men egentlig lige nu ligner det ikke bare, at sort er ved at vinde en bund. Det... Ah, okay, løber slår E5, så kan man slå på G6, og så taber man en officer. For, men det er det egentlig ikke så simpelt, fordi løber slår E5, løber slår G6, så kan man slå på H2 med skak. Og så kongen slår H2, så kommer H slår G6, og så giver tårnet lige pludselig skak, og så kan der komme ballade i H-linjen. Ja, det var man en... Man har allerede to venner. Det, vi får i hvert fald at se, om Jan Kunst han går efter løber slår E5 her, hvis der var nogen. Det gør han, så det kan være, vi får at se lige præcis den variant, som Mads startede med at nævne. Det er dels ikke så nemt at se, men jeg ved heller ikke, om det er godt overhovedet. Nej, den variant, Mads han gav, det var løber slår G6 i den her stilling, fordi springeren altså er den eneste brik, der lige nu beskytter løberen, som er angrebet af dronningen. Og hvis at sort så slår den her bonde ned på H2, så slår man den med skak, og efter kongen slår, så er der H slår G6, også med skak, fordi det åbner op for tårnet, der nu står og peger ned mod kongen, der står på H2. Når kongen går tilbage, så kan dronningen altså også komme med ind i angrebet. Og det er faktisk det, der kommer på brættet nu, og hvis vi tæller officerer, så kan vi se, at hvid her er i gang med at vinde en officer. Men der kommer et stort angreb ned mod den hvide konge. Ja, ja, man får i hvert fald givet en skak, men jeg ved ikke. Altså, der kommer nok dronning H4 nu, og så skal man spille F3 for at få et felt til kongen. Spørgsmålet er, om man så ikke er rimelig sikker også, fordi sort problem er, at altså, tårnet og dronningen er med, men de kommer ikke til at kunne sætte mat alene, og løberen på C8 og tårnet på A8, der, de er ikke vildt nemme at få med i angrebet. Okay, han prøver selvfølgelig nu. Vi har sådan en sjov ting, vi plejer at sige med, at vi skal have alle brikkerne med til fest. Og lige nu så mangler sort måske lidt brikker i festen. Ja, man kan sige, at det er heller ikke så nemt for hvid lige at konsolidere her. Så man kan ikke tilbyde at bytte dronningen med dronning F2, så tager man kongens eneste felt. Så det kan godt være, at man bare skal begynde at udvikle brikkerne med løber E3 og springer D2. Men altså, dronningen med tårnet, de bliver ved med at stå der i H-linjen, når man kan ikke lige få dem skubbet væk lige med det samme. Ja, og der blev spillet løber E3, og vi får at vide i chatten, at alle brikker med til fest faktisk er et af Aagaards egne citater. Ja, det er rigtigt. Attacking manual. den bog har jeg ikke. Jeg har et par andre. Men spørgsmålet er, tror du, der kommer noget evig skak nu? Nu vinder han vinder da en bund mere, så har man tre bønder. Fordi dronning H4 nu, så kong G1, det er evig skak, men jeg er rimelig sikker på, at han spiller G3. Ja. Så kommer dronning H2, og så skal kongen ned til E1, og så til sidst så falder G3-bunden. I stedet for tårn C8. Og det gør måske, at hvis nu springeren den rykker ud, så har sort tænkt sig at slå bunden her på C3. Ja, til gengæld så kan man også spille kong E1 nu, og så komme ud af, altså, så beholder man det mindste G-bunden. Jeg ved ikke, om det er for mere realistisk. Når du siger for materialistisk, hvad er det så, du mener med det? Nå, jeg ved ikke, om det egentlig betyder så meget at holde fast i den bunde, men altså, ja, det ser rigtig godt ud for videre nu. Dronning F2 her, så det er svært lige at se. Man kan selvfølgelig spille dronning E5, det er ikke, så kan man ikke rykke løberen på grund af bindingen. Springeren den kan ikke rykke, fordi som du sagde, så hænger C3 i bunden. Det kan være et træk som tårn A2 i den stilling kunne... Han spiller kong D2 for at dække bunden på C3. Ja, man kan sige, at springeren kan alligevel ikke rykke nu, for nu har han ikke, bare ikke nogen felter. Men altså, han, der er løber slår A7, der også løber D4 her. Så okay, løberen med. Det giver rigtig god mening. Det ser ikke så dumt ud, det her for sort. Jeg vil tro, at det her det nok er ret godt for hvid. Men specielt i lynskak er det jo ikke nemt at spille sådan noget her. Nu er der f.eks. en skak nede på D3, som man ikke rigtig kan forhindre. Ja, vi kan jo faktisk også lægge mærke til, at spillerne de lige nu begge to er under 40 sekunder. Og det er ikke mere end 1 sekund, man får ekstra per træk, man laver.
Vi plejer at kalde det tillægstid, når vi snakker skak. Så hver gang man laver et træk, så får man noget ekstra tid. Og i det her tilfælde, så er det et sekund ekstra, begge spillere de får. Og det er altså ikke meget, når man skal lave sin træk. Nej, altså den lidt mere normale tidskontrol, det er jo 3 plus 2, hvor man får 2 sekunder hver gang. Altså, hvis man ikke har prøvet at spille med 1 sekund før, det er svært lige at vende sig til, fordi man får jo sjovt nok et sekund mindre per træk. Og det betyder, at hvor man før faktisk kunne spare lidt tid op, så her så skal man være rigtig hurtig for at styre på det. Altså, det er lidt... Nu her, der, jeg kan egentlig meget godt lide sorte chancer. Det er slet ikke så dumt. Jeg kunne godt forestille mig, at Jakob han havde spillet den her tidskontrol før, fordi der er det kendte Title Tuesday, som er en turnering på chess.com, hvor at det kun er spillere, der har titler, der må spille med. Og Jakob han er jo GM, så han har en titel. Tårn slår C3, så kører vi. Tårn D8 skak, og så var der mat på D8. Det var, det var et... ret spændende parti, jeg synes, vi startede med her i dag. Ja, det var rimelig tæt på en overraskelse i første runde. Hvor det var det faktisk. Udefra er det en Schweiz af det her, så det er jo de bedste i turneringen, de møder de midterste, så det burde efter rating nok blive en del sejre til de højeste rated. Men man ved selvfølgelig heller aldrig på Lichess, fordi det kan også være, at der bare er nogen, der ikke har spillet vildt meget på Lichess, eller har et særligt godt lynrating-tal, så... Ja, jeg har siddet og tjekket lidt derinde, og jeg kan se, at der er en del af spillerne, som har et lidt lavere lynrating, fordi de muligvis ikke har spillet så meget. Der er også nogen, der spiller med det, der hedder et, kalder vi det provisionelt rating? Ja, yeah, noget provisional rating. Ja, yeah. Og det er, når man ikke har spillet før, så har man et startrating at gå ud fra, og så når man vinder, så vinder man en hel del, og når man taber, så taber man også en hel del. Men okay. I det her parti, så har vi Carsten Hansen, der spiller mod Posi Skak, og hvis vi lige hurtigt skal finde ud af, hvem Posi Skak det er, så kan jeg fortælle, eller det kan være, at du hurtigere end mig, at han er ved at Henrik Ginderskov, som tabte det her parti. Det så ellers rimelig lige ud for et par træk siden her. Lige før havde sort også en mulighed nok for at spille tårn G2 og så vinde G3 bunden, før vi forhindrede det. Så det, altså de to øverste partier, eller hvad var det her? Det var rimelig tæt på, at der kom en overraskelse i begge to. Altså, først Ågaard, der var under kæmpe angreb, så Carsten Hansen, der... Altså, fra hvad vi så, der er lignet det der rimelig lige parti indtil da i hvert fald. Ja, jamen jeg er helt enig. Jeg var faktisk... Jeg havde den fornemmelse af, at partiet mellem Jakob Ågaard og Jan Kunst, det faktisk kunne være gået begge veje, fordi det simpelthen er så svært, når man sidder med en så lille tidskontrol. Mens vi venter på runde nummer 2 her, der altså starter om 1 minut, så kan vi sige hej til jer, der sidder derude i chatten. Hvis I har lyst, så kan I bare skrive. Vi sidder klar til at svare på spørgsmål, som I måske kunne have. Og hvis der er noget andet, I har lyst til at dele, så gør I da også bare det. Og så... Der er en, der spørger, hvem der er favorit til at vinde qualifieren, og om der er flere pladser til... Det andet spørgsmål, det er det nemmeste at svare på. Der er kun én plads. Men hvem favoritten det er lidt svært. Altså, ja, på papiret er det nok Ågaard, som nævnt den eneste stormester, og ham, der har det højeste lynskak-rating-tal. Det er ikke nemt at sige. Det kan godt være, at der sidder en, der ikke har spillet vildt meget, meget lyn på siden. Det kan også bare være, at der kan ske mange sjove ting i lynskak. Jamen, jeg er helt enig. Jeg får lige en besked her, kan jeg se. Og nu har vi anden runde, der er i gang. Jeg tænker, om vi ikke skal hoppe ind på det her parti, der hedder Rasmus Skytte mod Bjarke Sahl. Og det er spændende, det er vel IM-opgør. Så Bjarke Sahl, der bor i Norge. Ja. Men er dansker. Mm. Og det er så altså endnu en fransk, vi ser her. Det kan være, at vi bliver tiltrukket af alle franskpartierne.
Ja, okay, sort her, det er en bundeoffer for variant. Sort, han kunne have slået to gange på D4 her, men det ville Bjarke ikke have noget at gøre med. Jeg ved i hvert fald også, at jeg engang spillede det her som sort mod Rasmus Skytte i Lyn DM, så det er en variant, han i hvert fald spiller i lynskak. Jeg ved ikke, om han også spiller den normalt i rigtig skak mod fransk. Altså, jeg har spillet mod Rasmus et par gange i Lyn, og jeg ved, at han godt kan lide nogle af de der mere skarpe og taktiske varianter. At give en bund her og der, det gør ikke super meget for ham. Jeg kunne godt forestille mig, at det her det kunne være noget, han også spillede i rigtig eller koordineret langtidsskak, som vi kalder det. Og jeg har fået en besked om, at hvis man har spillet i Firefox, så da turneringen startede, altså i internetbrowseren Firefox, så da turneringen startede, så kunne man ikke se brikkerne. Og Det er svært. det er vi selvfølgelig rigtig kede af at høre. Det er ikke en bug, vi kendte til før. Så det har måske noget at gøre med Lichess. Hvis man har spillet i Firefox før, og det ikke er sket, så kan jeg lige skrive til dem bagefter og høre, hvad der kunne være, hvorfor det kunne være, at det her det var sket den her gang. Jeg ved også lige til at starte, har man også muligheden for at gå ind simpelthen og sige, at man ikke vil kunne se brikkerne, men jeg tvivler på, at det er det, der er sket. Det vil i hvert fald være overskud. Hvis man lige havde lyst til at spille blind for bare at vise, at det her det kunne man altså rigtig godt. Der er nogen, der er meget gode til at spille blindt, men måske ikke lige i den her turnering, at det er det mest optimale at gøre. Nej, jeg tænker i hvert fald, det bliver ret svært ved lynskak. De fleste spiller trods alt bedre, når de kan se brikkerne. Hold da op. Nu Wow. lad os prøve at kigge lidt på brættet. Løber G6. Hvad er det, der sker her, Mads? For jeg har ingen anelse. Jamen, man får givet en skak, og det er ikke, altså... Jeg er udefra, han slår igen, fordi den står ret irriterende. Lige nu tror man, springer slår 1-6, fordi F7-bunden den er bundet. Det kunne jeg se. Når han slår den, så slår dronningen igen. Okay, man kan... Ah, okay. Han dækker på e6 i stedet for. Ja, fordi den der skak på g6, det er ret irriterende. Jeg er ikke sikker på, hvor godt det er, men ja, det er igen i lynskak, er det svært at sådan styre initiativet. Så man kan godt ofre et par brikker, så ja, det er sværere at forsvare sig, jo mindre tid man har på uret. Normalt er det Netop. lidt nemmere at angribe. Okay, han Ja. fik simpelthen bare kaldt bluffet, og så søgte han tilbage. Kan man sige, nu troede sort måske også lidt mere med at slå igen på eller slå på G6, fordi E6-bunden den var dækket en ekstra gang. Ja. Man kunne forestille sig, at hvids idé havde været at slå med dronningen på G6 og give en skak, og så derefter slå bunden på E6, når kongen gik til D8 med skak. Ja, der var også nogle temaer med, at hvis man kunne få rykket E-bunden frem på en måde, altså enten slå på E6 eller måske springer F5. Og så løberen på F4 stod også og kiggede mod dronningen på C7. Men det hjalp det også på, at deres dronning B6, det var et smart træk. Ja, og nu har vi Hvordan står det nu? altså. Ja, hvordan står det nu? Stillingen den har ændret sig en del. Altså, jeg vil stadig tro, hvid nok står lidt bedre, fordi det er ikke så nemt for sort lige at få brækkerne ud. Altså, sort har løberparret, og en sortfældet løber, den ser flot ud, men problemet er, at den lige nu står den bare dækker G7, og det er det eneste, den gør. Og tårnet på H8, det laver ikke noget som helst. Så. Hvorimod alle hvide sprækker, de står rimelig pænt. Så. Sort skal på en eller anden måde lige få dækket sig helt ind. Han spiller nok G6 nu, vil jeg tro. Ja, hvad vil du sige, planen for sort skulle være her for at prøve at få sine brikker ud og få kongen i sikkerhed? Ja, men jeg vil bare rigtig gerne kunne rykke den der løber på F8. Okay, dronning D8, det er en fornuftig måde at gøre det på. Hvad mindre der springer slå E6 her? Ikke det? Det tror jeg virkede. Springer og slår E6, Og hold da op. nu virker det i hvert fald. Det. Springer og slår E6, og det blev også spillet. Og pointen er nu, at hvis sort slår den her bonde, så hænger der på G6 med skak, og man angriber kongen, og efter kongen går til E7, så kan hvid tage tårnet på F3 med i spillet og få det ned til F7. Så derfor så kunne sort altså ikke slå springeren og rykkede i stedet for dronningen, der var angrebet. Ja, det er det samme trick, der virkede lige før, bare før dronning G3 og G6, det blev spillet. Men det gjorde, altså,
G6, det var lidt rart at sort at spille, fordi det gør det lidt nemmere at se, når det, man lige frem vinder G6 bunden med skak bagefter. Ja. Nu ser det rigtig skidt ud for sort. Så fordi E6 bunden den er forsvundet, altså nu kommer, nu spiller hvid E6, så burde den kan. Og nu er det et mouse-slip? Nej, det ligner det ikke. Altså, hans idé er, at hvis man slår tårnet nu, så hænger tårnet på E1 med skak. Mm. Det er nok stadig rigtig godt for hvid, men det kan også være, at man har noget endnu bedre her. Ja, han tog det andet tårn med i E-linjen. Og vi kan se nu, at hvis sort slår bunden og hvid slår tilbage, så kan den her konge, den kan altså ikke flygte over til dronningefløjen, fordi både dronningen og springeren tager felterne. Men nu har Rasmus altså vundet et tårn, og det gjorde, ja, det ligner, der opgivet. At det, der blev opgivet fra, fra sort side. Og vi kan se her, at der lige nu er 12 spil, der, der stadig kører, og der er 9 spillere, der har 9 af 9. Men jeg synes, jeg kan se, at der er nogle titelholdere, der i hvert fald har givet nogle point ud. Luca Brasi, der er FM, Mads Bo, har givet et halvt point i første runde. Det må have været en overraskelse. Carsten Hansens parti lige nu, det ser rigtigt. Nå, eller sluttede det nu? Ja, det ser ud som om det slutter lige nu. Ja. Han spillede mod Mads Jacobsen. Skoleskakmesteren. Lige præcis. Vi har 6 partier tilbage. Jeg synes bare, at vi skal hoppe et i et parti lige med det samme. Her der ser vi Jens Ramsdal mod Ejl. Og Jens, han... Jeg er sikker på, at vi kan se det lige nu. Og er det mig, der har... Det er mig, der er inde i den forkerte. Jeg beklager. Der skulle byttes lidt om her. Sådan der. Super. Ja, i hvert fald, hvad vinder det her? Det er Ramsdal, der har springeren. Ja, det er... Han kæmper bragt i hvert fald. Ja, det burde jo ikke... Det burde jo ikke rigtig hjælpe. Nej. Springeren, den er lumsk. Ja, især i lyn, når man ikke har super lang tid. Det er i hvert fald en overraskelse, hvis Aril han ender med at vinde det her parti, fordi han er altså 200 ratingpoint lavere rated end sin modstander. Og nu kan vi se, at der er en trussel om at spille springer F4, men siden sort endda også har en bunden ekstra, så er det jo lige før, at man næsten kan... Nej, han smider den væk. Nej. Der var selvfølgelig kong slår F3, det var pat. Ja, det kunne man håbe på. Ja, det, man kan altid håbe, i de her tidskontroller, så ved man aldrig, hvad der kan ske. Altså, jeg har været ude for det ene og det andet og det tredje, når jeg har spillet, når jeg har spillet med den her tidskontrol før. Jeg skal lige sikre mig, at jeg har det rigtige her. Vi sætter næste runde til at starte klokken 7:30. Det er altså om et minut. Hvis du er ny her, og det er, du lige er tunet ind, så kan jeg fortælle dig, at vi lige nu er i gang med at spille kvalifikationsturneringen til Speechess Mesterskab Danmark. Der er det første nogensinde online Speechess Mesterskab her i Danmark. Ved siden af mig, så har jeg stormester Mads Andersen, der også skal spille med i hovedturneringen. Og vi er i gang med at kigge på kvalifikationsturneringen. Der er spillet 2 runder indtil videre. Og vi har lige nu hele 15 spillere, der sidder med 2 point ud af 2 mulige. Men da der bliver spillet 11 runder i alt, så kan alt altså nå at ske. Hvis man undrer sig over, hvem det er, der kommer til at spille med i hovedturneringen på Speechess Mesterskab Danmark, så kan I se knockout-tabellen lige her. Kvalifikationsturneringen, vinderen af den, kommer altså til at spille mod min medvært her i dag, Mads, i den første runde. Ikke i den allerførste runde, for Mads og udfordreren spiller altså om en måned, den 18. maj. Og den første match har vi den 27. april, tirsdag den 27. april kl. 19. Og det er Sune Berg Hansen, der skal spille mod Bjørn Møller Oxner. Jeg kan se, at klokken den er blevet 7:30, og det betyder altså, at vi nu er klar med den næste tredje runde her i kvalifikationsturneringen. Har du et ønske, Mads? Skal jeg se, hvad Peter Thorsbro, den tidligere kvindelandstræner. Ja,
Peter Thorsbro, han er faktisk en helt vildt farlig lynspiller, synes jeg i hvert fald, fordi jeg har en utrolig dårlig score mod ham, når det kommer til at spille lyn. Og vi kan også se, at hans lynrating her på Leeches, det ligger altså næsten på 2400, som er en del over hans normale rating, der er lige omkring de 2100-2200. Det går en lille smule op og ned. Ja, hvis Stillingen. bare ens online lyn rating, det var det rigtige, så ville Ja, tingene være så meget præcis. bedre. Så ville jeg have 2700. Hold da op. Ja, eller i hvert fald i bullet. Men der er også nogen, der har 3000 herinde, så det... Ja, Magnus han har jo faktisk omkring 31,50. Verden ville se meget anderledes ud. Okay, hvad er det, vi har her? Det er noget Taras, ligner det. Umiddelbart ser det ud som noget, der er gået lidt galt for sort. Hvorfor mener du det? Fordi løberen på B7, den står lidt mærkeligt. Den står lidt passivt. Men egentlig kan jeg ikke rigtig... Hvad foregår der her? D slår E4, så hænger springeren på D4. Eller så tror springeren på D4 også lige pludselig. Så skal man til at regne. D slår E4. Springer slår E4. Springer slår D4. Det tror dronningen. Men hvid har også. Springer slår F6. Skak. Og så hænger løberen på B7 også. Okay, det ved de heldigvis være med. Så kan vi ikke regne så meget. Så han dækker bare D5. Men vi plejer at sige, at en springer på randen er altid på spanden, så det kan være, at den ender med at komme i problemer på et tidspunkt. Ja, altså, den står ikke så pænt, men på den anden side står den ikke rigtig i vejen lige nu. Det er, altså, det eneste alternativ, det var B8, og det så ikke ligefrem bedre ud. Nej, så lukkede man tårnet på A8 inden. Ja, det var vel også teknisk set på randen, så det... Ja, det er rigtigt nok. Randen, det er alle de fire kanter på brættet, kan vi kalde dem. Så, altså lige nu, hvis hvid kunne, så ville den rigtig gerne spille E5, fordi det er lidt irriterende, at der er den her spænding i centrum, fordi man har ikke rigtig lyst til at slå på D5, så får sort lavet en blokade af hvids isolerede bund, fordi det gjorde han. Det kan være, der er springer slår F7 nu, på en eller anden måde. Og det blev også nævnt i chatten, at det kunne være springer slår F7, det var en mulighed, men det gik hvid altså ikke efter, enten så han det ikke, eller så regnede han på det og tænkte, at det var ikke godt nok. Men løberen kom til H3, så hvid formåede altså at lade være med at bytte de hvidfeltede løbere og samtidig angribe tårnet, der stod på C8. Ja. Hvis du skulle vælge en farve her, hvem ville du så være? Altså efterhånden så har jeg også lidt sympati for sort. Jeg vil tro hvid stadig. Nej, det ved jeg fandme ikke. Altså springeren på randen, den ser lidt dum ud, men altså sort har blokaden der på D5, og den er ikke så nem at gøre noget ved. Det er hvad man skal. Okay, jeg skulle lige til at sige springer G4 nu for at kunne få den rundt til, altså slå på D5 og så spille den til E3 for at kunne få skubbet D-bunden. For eksempel dronning D5 nu, er ret irriterende her. Ja, jeg synes også, det her det begynder at se bedre og bedre ud for sort, fordi den her bunden på D4, man siger normalt, at en isoleret bunden enten kan være en svaghed eller noget, der er godt. Ja, det der tit Ja. er det gode ved den, det er, at man får rigtig nem udvikling, når man spiller med det. Og det så vi også her, at den havde rigtig pæne brikker på nogle træk siden. Men altså nu springer han på F3. Det var derfor, jeg ikke så gerne ville have den der tilbage. Den laver ikke rigtig noget. Den dækker godt nok D4, men man vil rigtig gerne kunne spille den tilbage til E5 nok. Og det er jo Lige faktisk også nu. det er en lidt løs brik, er det ikke? For den Jo, altså er den er også tårnet er bundet på E4. Brikkerne, de står lidt klodset. Og hvis man ja. rykker springeren nu, så hænger D4 bundet. For stort har hele tre brikker, der angriber den. Og det var måske også derfor, at Carsten han spillede sin løber fra F4 tilbage til E3, for nu at dække E-bunden mere. Men det Ja, men nu virker står til, tårnet at på E4 også rigtig udsat. Lige pludselig springer D3 nu, ja. Så. ja, det virker til, at sort har fået et rigtig fint spil. Han valgte at slå en bonde, men Ja, han virker prøvede at det være her? tricky, men måske trickser han sig selv. Ja, for pointen var, at hvis hvid slog springeren, så kunne sort slå tårnet, der stod inde på E4. Men hvid valgte i stedet for at flytte tårnet, og nu angriber hvid både springeren og løberen. Og det er Ja, svært at pludselig se. dækker han også springeren på F3. Det løber E3, det var vist sig måske at være rimelig snedigt. Ja, det er svært at se, om der lige er en vej ud af det her. Han valgte at spille C3, så nu dækker han altså springeren på A2 med dronningen,
Til gengæld så er der lidt problemer med løberen på f6. Skal vi bringe b3 her, og så tror man c2, og så løber den bunden på ned. Han spillede tårn c8 i stedet. B slår c3. Det kan være, at vi prøver at bruge springeren på en smart måde her. Kong ja. d7 angriber tårnet. Ja, altså hvids tårn, det er stadig ret klodset. Mm. Så det er ikke, og det er ikke så nemt lige at se, hvordan det skal komme med i spillet igen. Og så var der en trussel om springer e2, derfor så rykkede tårnet til h4. Det, altså, man kan sige, sort har en bund, og hvid springer er stadig en lille smule klodset, men til gengæld, hvis hvid kan få formået at koordinere brikkerne, så kan det være, at man bare har en officer her. Ja, altså, de sorte felter nede omkring sorts konge er jo ret svage, fordi altså, den brik, som hvider ekstra, det er netop den sort feltede løber. Så lige nu så ideen er noget løber e5 skak, og så hvis man kan få lov, så prøver at få dronningen ind på h6, så sidder mat. Men problemet med løber e5 nu, det var, at der kom f6, så han rykker tilbage. Så hvis det var mig, ville jeg nok snart bare begynde at prøve at skyde nogle af de her bønder frem på dronningefløjen, fordi fribønder, de kan være lidt svære at gøre noget imod i lynskak. Ja, man skal lige passe på løber h6 nu. Fordi altså, det er rigtig nemt hurtigt at spille bunden et par træk frem, og så lige pludselig så står den og irriterende. Ja, spillerne, de har jo ikke meget tid lige nu. De er nede at spille med tillægstid her. Det er 19 og 5 sekunder, vi ser. Ja, nu er det lige pludselig, at altså, i forhold til, hvis man fik 2 sekunder per træk, så 1 sekund, det er virkelig ingenting. Det virker f6? Ja, det ser ud til, det har virket de sidste par træk. Men, ja, der var okay, nu går han i gang med at skubbe bønderne frem. Det den rigtige plan. Så det er stadig ikke særlig nemt for hvid, det her. Altså, man har svært ved at komme til at angribe nogle brikker. Hvor nu hænger f3? Ej, han så det ikke. Det er altså det, der sker, når man ikke har særlig meget tid. Fordi begge spillere, de lavede altså det, vi kalder en blunder her. Ja, men særligt Thors bror, han sidder med ingen tid på klokken. Ja, det er altså en sekund. Ah, det er med 1 sekund per træk, så er det jo meget, meget, meget svært at få gjort for spillet ordentligt, som vi måske kan sige. Der er 4 partier. Jeg tænker, vi bare hopper ind i et af dem. Når DM 2021 er spillet i efterårsferien, hedder Danmarksmesteren så Andersens efternavn, bliver der spurgt i chatten. Forhåbentlig. Nu skal vi lige se, om vi får lov at springe D3 her. Det er lige derfor. Spiller han ikke. Men ja, altså, jeg tænker jo, at planen er at spille med igen. I hvert fald, hvis det er en lige så stærk turnering, som det var i år. Så det var jo det fede i år. Der var 5-6 stormestre med, så det var papiret det stærkeste DM i mange år. Så det var rimelig oplagt at spille med. Jeg kan sige, at jeg synes også, det var meget interessant at følge med i. Og der bliver spurgt, hvorfor der er valgt tidskontrollen 3+1 i stedet for 3+2. Og det hurtige svar, det er, at 3+1 tidskontrollen, den bliver der også spillet med i hovedturneringen. I hovedturneringen for Speedchess Mesterskab Danmark, så har vi et format, der minder meget om chess.coms Speedchess Championship. Og det er altså, at spillerne de spiller med halvanden time til halvanden, de spiller i halvanden time med tidskontrollen 5 minutter plus 1 sekund. Så spiller de en time med tidskontrollen 3 minutter plus 1 sekund. Og så spiller de en halv time med tidskontrollen 1 minut plus 1 sekund. Og det er derfor, at vi spiller med tidskontrollen 3+1 i dag. Og så lige 3+1, det passer også præcis med det, der bliver spillet med i 23. Så ja. De her titelholderne her, der er med her, de har måske prøvet at spille med den før. Så ellers som nævnt, så er det ikke rigtig en tidskontrol, man spiller med så ofte. Ellers er det 3+0, hvor man ikke får noget tillægstid, eller 3+2, hvor det er 2 sekunder per træk. Så 3+1 er lidt svært at vende sig til, men ikke vildt store forskel, ja. Selvfølgelig. Og det jeg faktisk også meget godt kan lide ved den her tidskontrol, det er, at i 3+2, så ender man lige pludselig med at spille i rigtig, rigtig lang tid nogle gange. Fordi der skal altså kun 30 træk til, at man har fået et helt ekstra minut på klokken. Så derfor så er det også en lille smule nemmere at planlægge en turnering,
med tidskontrollen 3 plus 1. Fordi hvis folk spørger, hvor lang tid kommer det til at vare, så er det næsten umuligt at svare, hvis det er en tidskontrol, der hedder 3 plus 2. Okay, her har vi, det er Martin Hansen, som, ja, som nævnt selv streamer turneringen også, og så er det Benny Bumstærk, som slet ikke hedder Benny. Vi er gået fra en kvindelandstræner til en anden, nye Sylvan. Lige præcis. Den her åbning, hedder den ikke Alekhine? Alapin. Det er C3-siciliansk, hvis, hvis man ikke vil prøve at huske navnene. Ja, jeg tænkte på E4 springer F6. Yes. Ja. Men C3-siciliansk, Alapin, det er den, vi ser på brættet nu. Og der er faktisk noget ubalance i den her stilling. Kan du ikke prøve at fortælle mig lidt mere om det? Jo, altså, jeg ved ikke, om det var helt med vilje, men altså, videre har lidt ødelagt sin bundestruktur. Man kan se, at han har den isolerede C-bunden den og en isoleret A-bunden, og så har man E5-bunden, der står lidt langt fremme. Til gengæld, så har han rigtig nemt ved at få brækkerne ud. Så lige nu er ideen at spille på D3, og så dronningen slår H7 mat, så det er ikke, ikke fordi, han skjuler planen så meget. Men det er ikke så nemt at gøre noget ved, fordi man skal nok spille G6 med sort, og så svækker det de sorte felter ned omkring kongen. Så altså, hvids idé, det er bare at spille på angreb her. Så kommer der sådan noget, jeg løber D3, jeg løber H6, måske H4, H5. Og for alt i verden vil man så ikke bytte dronninger, fordi hvis sort han kan forbytte dronningerne, så kan han rigtig nemt begynde at spille mod de svage hvide bønder på C3 og E5. Mm. Og grunden til det er, at dronningen er en rigtig stærk angrebsbrik. Så man plejer at sige, at det er den spiller, der har den mest sikre konge, der ikke vil bytte dronninger. Og så er det den spiller, der har den mest usikre konge, der gerne vil bytte dronninger, fordi så er det ikke lige så nemt at blive angrebet. Og nu så vi faktisk også det, du sagde, din plan med løber D3 for at tro mat på H7, og G6 var den eneste måde, der gav mening at dække matten på. Og så nu, når bønderne de er kommet op og står på de hvide felter, så sker der det, at de sorte felter de bliver lidt svage her. Og H4, sådan. Bønden bliver skubbet frem. Og man kunne faktisk, hvis vi forestiller os, at sort ikke havde haft en sortfeltet løber i den her stilling, så er det jo faktisk næsten lige før, at stillingen den var vundet for hvid, uden at overdrive super meget. Ja, altså man kan sige, at hvis ikke, bare ikke han havde haft den, så hvid selvfølgelig også, hvad der ser foran, men udover det, så ja, hvis hvid bare kunne spille den sortfeltet løber ind på G5 og så ind på F6, og så prøver dronningen ned på H6, så bliver sådan noget rigtig hurtigt mat. Okay, F5 her, det er smart. Fordi man kan selvfølgelig slå an på sang, men så er sort til det, at så får han byttet dronningerne først. Mm-hmm. Virker det så? Nej, det gør det ikke lige meget. Altså, så har sort godt nok også svækket sin bundestruktur lidt, men til gengæld så er alt hvids angreb væk, fordi dronningerne de er blevet byttet, og videre har stadig den svage bund nede på C3. Jeg skulle lige til at spørge, om man kunne spille H5 her, om det gav mening. Det er meget mere in the spirit. Mm. Som du har nævnt det her med, at man vil rigtig gerne undgå at bytte dronninger. Jeg tænker, hvad sker der efter slag på G6? Og så vil jeg rigtig gerne have en springer til G5, men lige nu er problemet, at E5-bunden hænger. Ja, præcis. Ja, det i stedet for, så dronning G6, så dronning G5, så truer man bunden på G6. Ja, nu er der også springer, slår E5. Det er jo ikke så nemt at se, hvem det lige var godt for. Men dronning F7 dækker bare bunden. Hvis du skulle vælge en farve her, så gætter jeg på, at ja, du vil vælge... skyde på, at hvid står lidt bedre her. Mm. Men sådan noget her, det er aldrig særlig nemt at sige, fordi altså, hvis ikke man får noget ud af initiativet på kongefløjen, hvis sort bare får konsolideret, så har man den svagere bundestruktur. Og det her ord, du bruger nogle gange, konsolideret, det er et meget fancy ord. Og at konsolidere, det betyder egentlig bare, at man får styr på sine brikker lidt mere, og det kan være, at hvis der er et angreb, så får man afværet det. Ja, det betyder vel ikke noget sådan helt konkret, altså det er lige nu ser det lidt ubehageligt ud at være sort, og hvis det ikke så ubehageligt ud, så ville det være nemmere at leve med. Hvad sker der på springer D4 lige nu? Så kommer springer D5 eller løber D5 nok, fordi man kan ikke tåle, at E6 ryger. Jamen jeg tænkte på, om man kunne få noget springer slå F5 eller springer slå E6 til at fungere på et tidspunkt. Jeg tænker på tårn D6, der er måske været smart. Det så i hvert fald fancy ud. Ja, på tårnet ind i modstanderens stilling. Og løber D5 her. Hov,
Man skal lige passe på, man kan ikke slå. Hvis der kommer løber og slår D5 her, så kan man ikke slå igen med springer, så ingen tårner på D8. Det var også derfor, at han ikke spiller springer D5. Åh, oh, det er faktisk, det var meget smart, det så jeg ikke engang. Jeg tænkte, løber slår D5, springer slår D5, og så har man en god springer herinde i centrum. Men løber F1, der blev ikke byttet løber. Hvad tænker du om den beslutning? Altså, lige nu, så ligner det egentlig, at hvid, han, eller sort, han netop har fået konsolideret. Altså, det er svært for hvid og rigtigt at sætte pres på nogle af brækkerne. Ja, springer B5 er egentlig smart. Yes. Ja, det bliver bare ved med ikke at være så nemt for sort og helt for. Og det bliver ved med, at tiden, den er altså knap for begge spillere. De er under 35 sekunder begge to. C4. Løberen på D5 er jo næsten fanget. Ja, tårn slår D6. Nej, det virker ikke. Så problemet er, at... Nej, det virker ikke vel. D slår E7 her, og så vinder man D5 løberen. Ja, det var... Så har man en ekstra. Løber B5 nu, og så får man en ny dronning. Så det sluts. Det var måske noget panik. Ja, altså det så smart ud. Jeg så det også lige og tænkte, tårnet på A1 hænger. Der var flere brikker, der hang desværre. Hvis man er ny og først lige er tunet ind, så skal man være velkommen til at skrive i chatten her på Twitch. Vi sidder og læser. Hvis man ikke kan skrive i chatten, så er det muligvis fordi, at man ikke har en profil på Twitch. Man skal have en profil, før man kan skrive. Vi kan nu se, at det er altså nogenlunde forhåndsfavoritten Jakob Aagaard, der sidder på førstepladsen, men han er ikke den eneste, der lige nu har 4-4. Det har både Martin Hansen og Carsten Hansen også. Spørgsmålet er, om der overhovedet er nogen andre, der kan nå op på 4-4. Det tror jeg ikke, der er. Men det betyder altså, at vi snart kommer til at have en, der muligvis ligger sig i spidsen her, fordi nogen af dem, der har 4-4, de altså begynder at skulle spille mod hinanden. Yes, er der nogle spændende partier i gang? Altså, der er Tøgersen mod Mads Bo, som har bøttet dem lige nu. Svendt. Ja, det var lige det var et sindsoprivende uligefarede løber, som skulle spille. De havde gang i, men... Vi kan se her, kvindedanmarksmester Ellen Kagulidis sidder lige nu og spiller mod, det kan være, at jeg lige hurtigt kan finde ud af, hvem hun spiller mod her, mod Thomas Stru. Ja. Og hun har... Ellen har hvid her. Det Ellen har hvid. Det ser skidt ud. Ja, det virker ikke til, at hun kommer godt ud af den her. Og så er der altså kun et parti tilbage. Og det er Appelsin mod Rimfaxe, det her bundeslutspil, som altså vinder for hvid, selvom det er en randbund, man har. Den kommer ned, og jeg kan... Ja, det var bundeslutspillet med F og H-bunden. Det er jo, hvis der var tårn på brættet, ville det være rimelig. Uden tårn, så er det en rimelig nem gevinst. Og Appelsin, det er Noah Bru Valgren, som altså er en dansk junior. Jeg kan... Ikke, han har helt sikkert styr på det, men jeg kunne ikke, ja. Hey! Ja, jeg skulle til at sige, jeg kan ikke super godt lide hans teknik. Fordi hvis han blev ved med at sætte dronningen og kongen på den her måde i forhold til den sorte konge, så endte det altså med, at når kongen den kom ned på baglinjen, at det så var pat. Og det var altså også det, vi så, at det blev. Så nogle gange så skal man passe en lille smule på med at spille alt for hurtigt. Fordi han havde altså masser af tid tilbage, og der var det her 1 sekunds tillægstid. Så sort kom altså, fik altså en der. Det var... Noah han var også med, var det sidste år, eller nej, det var allerede forrige år. Jeg var med til ungdoms-EM som holdleder for de danske juniorer, og ja, der var Noah en af dem. Jeg tror, i løbet af den tur fik jeg sagt en del gange, at de skal huske at bruge deres tid. Så. Ja. Det samme det gælder i lynskak. Ikke helt lige så høj grad. Lynskak er det ret vigtigt at spille hurtigt. Det... Men ja, lige her, når man havde 20 sekunder med en dronning ekstra, så kunne man nok godt bruge et par sekunder på at undgå det blev pats. Ja, nå, det værste var, at jeg havde lidt på fornemmelsen på grund af den måde, han satte kongen og dronningen, da han skubbede dronningen ned på baglinjen.
Jeg tænker, om vi ikke skal tage topopgøret Jakob Aagaard mod Martin Hansen, der er startet. Og Jo, det lad er os det. altså en Jeg tror, du del. skal skifte tab, Nå, eller hvordan det er. Ja, det var den forkerte, jeg fik valgt igen. Det er en del franskmænd, vi kommer til at se her i dag. Ja, jeg kan godt huske, at Martin han spillede en masse fransk, så ja, det gør han stadig. Ja, fransk det er også nok den eneste åbning, jeg nogensinde har spillet mod E4 i hele mit liv. Så jeg har masser af sympati for Martin lige nu. Ja, altså hvis du er et sted, hvor du gerne vil forbedre dig, så ved du i hvert fald, hvor man allerede kan starte. Og nu, altså Martin han er jo, han er ja, måske... fransk er selvfølgelig en okay variant. Altså for eksempel Mathias Blybaum, en rigtig stærk tysk spiller, der i mange år spillede han jo intet andet, og han endte jo med at blive verdens allerstørste fransk ekspert. Så jeg går ud fra, at han også stadig spiller det, men på et tidspunkt, der begyndte han at spille andre ting desværre. Så ellers cool ud også. Spillede han så ellers cool ud bare at have et E6 som det eneste, når man kigger i databasen. Jamen, jeg er ret sikker på, at han spillede det. Var han ikke med i, eller var det Donchenko, der var med i en af de seneste online turneringer, Magnus Carlsen turneringer? For der var helt sikkert et fransk parti. Sådan et fransk parti, hvor stort på et tidspunkt spillede springer A4, kan jeg huske. Jeg tror, at Blyberg har været med i en af dem, men han spiller så i hvert fald fransk, en masse fransk. Ja. Men den her fransk, hvad synes du om den? Altså, der var lige før, der sad jeg og tænkte, om man kunne slå på H7 på en måde, men det ser ikke ud til, at der var nogen måde, man kunne få det til at virke på. Jeg tænkte straks, at man måske kunne prøve på H4 eller sådan et eller andet, for så kunne spille spring G5, men nej, det duer ikke rigtigt. Så. Det ligner egentlig, at sort er kommet fint ud af det. Så. Men han har også brugt en del tid. Normalt fransk. Ja, altså man sidder selvfølgelig så drevet tilbage med det samme problem, så løberen på C8 den er ikke vildt stærk, men udover det, så er der ikke det store galt med stillingen. Nu har man også løber bare. Ja, hvid valgt her at slå med bunden på D3. Hvad synes du om det? For man kunne jo også have slået med dronningen. Ja, jeg var faktisk ikke sikker. Måske var ideen, at altså, dronningen slår D3, at han så var ked af, at der kunne komme med B6, løber A6. Så det var lidt irriterende. Ja, F5. Så skulle den bunden frem. Nok for at stoppe ud fra at spille F5 selv og lukke løberen på E3 lidt inden. Ja, nu er det jo faktisk en stor beslutning, fordi altså, man har den her ene mulighed for at slå en passant. Hvis ikke man gør det her, så får man aldrig muligheden igen. Men det valgte han så ikke at gøre. Altså, jeg begynder at kunne lide alle fire officerer, de stadig var på brættet her, så ville vi stå noget bedre, vil jeg sige. Fordi sort mangler terræn, og ja, han har ikke rigtig noget aktivt spil overhovedet, og han kan prøve at få spillet G4 på kongefløjen. Nu startede et angreb. Men altså uden de hvide fældede løber, ved jeg ikke rigtig. Der er ikke det helt store galt med sort stilling. Den er en smule passiv. Ja, man kan spille tårnene i C-linjen. Det er ikke så klart, hvad hvid lige skal gøre heller. Og vi får at vide i chatten, at skytte mod Aagaard, der overså skytte en mat i 1 i forrige parti, og jeg så også, at skytte valgte at tage en timeout. Det er altså noget, man kan i turneringen, hvor man kan sætte sig selv pause, og så får man ikke en ny modstander. Og det lagde jeg mærke til, at det gjorde skytte efter runden. Vi kan se her, at han har valgt at tage en timeout for den her runde. Det kan være, at der var noget tilt, der var på vejen. Ja, det kender vi alle sådan til. Ja. I hvert fald også spille online lynskak. Man kan jo sige, at det er muligvis ikke den bedste idé, hvis man gerne vil vinde turneringen. Ja, der kommer vel også en pause af det efter runde 6, hvor vi har lidt længere mellem runderne. Så. Ja, hvor man kan nå... Hvor der man lige skulle have spillet 2-3. Lige nu skulle jeg til at sige, at hvids plan er at spille sådan C2 og så doble i C-linjen, men så var der spring og slår B3. Men okay, nu står løberen så i vejen på den plan. Så. Altså, jeg begynder at kunne lide sort stilling mere og mere. Jeg ved ikke, om det er, fordi jeg er så... om jeg er så vant til... Det kan bare være, fordi du er kæmpe fransk fan. Altså, for det er ikke rigtig en stor galt med stilling heller. Man har en idé med at spille springer C5, som man skal overveje. Fordi ja, så bliver der slået, og så får man D4-feltet. Det er ikke rigtig klart, hvem det er godt. Ja. Oh. Ah.
Jamen, jeg tænkte bare, at løberen på E3 ikke er så god, og Hvid har ikke rigtig mulighed for, og nu kan Hvid så godt få sit tårn ind i C-linjen. Ja. Om Martin Hansen stadig er aktiv skakspiller ved FIDE, jeg er faktisk ikke sikker. Hvis du har fundet en Martin Hansen, der repræsenterer Danmark, så er der en chance for Passer at vinde hans ham. 2058 virkelig? Det vil jeg ikke tro. Jeg er ret sikker på, at han havde 2200 dengang. Han var med til sådan noget ungdoms-EM og VM. Jeg har været med til ungdoms-EM sammen med ham. Der havde han nok betydeligt mere end 2058. Så enten så er det gået noget tilbage, eller så er det en anden Martin Hansen. Det er Men vel også et rimelig normalt navn, skulle man synes. ja, det må man tro. Og noget, men noget, der ikke er så normalt, det er tiden i den her stilling. For Martin, han har 4 sekunder tilbage, og det er med 1 sekund tillægstid. Så er det altså ikke super meget. Og det ser også ud til, at hans stilling Nej, altså falder fra hinanden nu. slå E4 nu, og så falder Ja. springeren. Sådan er det, når man ikke har så meget tid tilbage. Jeg tror, at Ågaard, han fik kørt den her sikkert hjem. Så Ågaard, han ligger lige nu på 5 af 5. Og det betyder, at hvis han skal stoppes, så er der altså nogen, der skal til at vinde over ham. Men vi har masser af partier, der stadig kører, så lad os prøve at hoppe ind i et af dem. Det her parti, det er Peter hvad? Det kan jeg hurtigt finde ud af. Det her Ingen parti, hedder Peter. Peter Mikkelsen mod Sandi Stojanovski. Jeg er ikke sikker på, at jeg kan udtale det rigtigt. Slutspillet, de har lige mange brikker, så der må være et eller andet. Hvad synes du, Mads? Ja, men der kan ske masser af ting her. Tom B4, det kan jeg ikke rigtig lide, fordi løberen på A3, den ikke laver noget, som han siger nu. Okay, måske ikke en skak nu, ja. Det ser ret lige ud, det her, men der kan ske masser af mærkelige ting. Altså, Ja, ulige farve løber, det betyder også, at det er rigtig svært at få byttet nogle brikker overhovedet. Fordi, altså, man kan ikke tilbyde løbeafbytning på nogen måde. Så sådan noget her, det kan blive ved for evigt. Hvis men sort, han prøver at nu, spille på mat nu, ja, man det er tabte måske i ikke nogen bunden, dårlig men plan. man har nogle aktive brikker. Ja. Det var C6. Der er noget Tom G2. Nej, okay, det var E4 nok. Og så Tom G2 til G1. Det er ikke så behageligt for. Oh, man kan ikke spille Tom G1 her, så er det jo C5. Det skal man lige passe på. Og så tabte Sandy også på tid. Kan godt være, at hans plan det var at spille Tom G1, og så nåede han lige at se løber C5, og Ja. så nåede han ikke at tænke mere, før tiden løb ud. Ja, det er altså hvad er det, man kan kalde den? Ruthless. Jeg kan ikke så godt dansk længere. Tidskontrol, som vi har kørende her. Her, der har vi Carsten, som vi har fået set et par gange i dag mod Jesper Kjærgaard Jensen. Carsten, han har nogle lange partier. Der bliver ikke meget pause mellem runderne. Nej. Men Okay. han har også en god stilling her. Ja, nu slår han på D6, og så vinder bundeslutspillet. Ja. Okay, han slår på E5. En anden måde at gøre det på. Da du sagde D6, så tænkte jeg faktisk E5. For det var den, jeg havde fået ind i min hjerne. Og så fik han en ny dronning, og det betød altså også slutningen på partiet. Vi har et parti tilbage, så lad os lige se, om jeg kan finde det. Det er her John Arne Nielsen mod John Arne, det er min far, han sidder inde ved siden af, jeg spiller. Og der blev det remis mellem ham og, var det Thomas Struch, vi havde? Tror jeg, Ja, det var. man kunne godt lige have forsøgt lidt endnu. Der. Jeg ved ikke, om de fik den samme Det kunne stilling være, det 3 gange. var 50 tricks gentagelse. Men det er også kun 50 her tricks et, altså gentagelse. i bullet, sådan noget der, der havde vi ikke haft en chance. Det er meget, meget nemt for sort at pre-move, for han risikerer ingenting. Vi Ja. har altså nu runde 6, og det betyder, at efter den her runde, så kommer der en 5 minutters pause, hvor man lige kan nå at få noget vand og trække vejret. Nå, Carsten, han har faktisk også 5 af 5, så jeg lige. Yes, det må vi næsten følge. Topopgøret. Det tror jeg, vi Se, må. hvem der fører, indtil vi holder pause.
Og hvis man er ny, og man lige er kommet, så kan jeg fortælle, at det her, det er kvalifikationsturneringen til Speeches Mesterskab Danmark. Vi har nogle af Danmarks aller stærkeste spillere, der skal kæmpe i en knockout-turnering. Men det her, det er altså kvalifikationsturneringen, hvor vinderen får en direkte plads i hovedturneringen. Ved siden af mig, så har jeg stormester Mads Andersen, der altså kommer til at skulle spille mod vinderen af kvalifikationsturneringen her. Så Mads, det kan være, at du prøver at få noget indsigt i, hvordan dine kommende modstandere kommer til at spille. Ja, forhåbentlig så bliver det lidt en heldig vinder af turneringen, der ikke rigtig har fortjent det, og ikke er så god til at spille lynskak, men man kan jo håbe. Men det kunne godt se ud som om, at det måske bliver en af de her to. De er i hvert fald godt kørende lige nu, begge to med 5-5. Og det var en interessant åbning, vi havde, så jeg lige ud af min øjenkrog B5 mod en form for katalansk, så vi ikke kan få lov til at spille C4 tidligt i åbningen. Ja, præcis. Det er katalansk, men uden C4, så jeg ved ikke, hvad hedder det, fattigmands katalansk. Det er ikke, altså, normalt skynder man sig at spille C4, så sort netop ikke får lov til at gøre det her. Men det kan stadig godt spilles. Så vi har nok en plan med at spille springer E5 nu, og så står brikkerne rimelig aktivt. På den anden side, så sort struktur, den er rigtig sund. Der er ikke rigtig noget galt med sort stilling overhovedet. Udover at det måske er lidt en lille smule passivt. Ja, hvad... Jeg springer E5 her, hvis vi kan rigtig gerne spille. Ja, hvad synes du generelt set om stillingen her? Ja, men egentlig kan jeg meget godt lide hvid, men eller meget godt, jeg vil synes lidt bedre om hvid. Udover det ville jeg nok ikke tænke, det var det store. Jeg løber E8 nu, så det er lidt svært. Hvid ser ud til at være noget mere aktiv, men det er ret svært at gøre noget med den aktivitet. Okay, han tror en brik. Hvis man bliver ved med at tro en brik, så overser modstanderen det måske. Og jeg kan da se, at Martin Hansen har skrevet i chatten, at der ikke er super mange FIDE-turneringer i Florida, og han har omkring 22,50 amerikansk rating. Så. Yes. Men jeg er ikke så glad for det der tårn, der står på F8 lige nu. Nej, det laver ikke så meget. På den anden side, så er tårnet på F1 laver selvfølgelig lange ting. Og, hvad synes jeg du, ved ikke, hvad hvids plan er. Måske sådan noget B3? Ja, det skulle lige til at sige, for så kunne spille tårn FD1, og så på et eller andet tidspunkt vil vi jo gerne spille E4, så man kan få åbnet op for løberen på G2 og åbnet op i centrum. Dronning D2, det kan lidt det samme. Ja. Jeg tror en brik, sådan skal det være. Ja, det er faktisk er det ikke noget, nogen dårlige regler. Hvis bare man bliver ved med at tro noget, så der er en rigtig stor chance for i lyn, specielt at det lykkes. Jeg vil sige, jeg er faktisk ikke super glad for, at hvid vælger at bytte så mange brikker af her. Det virkede til, at hvid brikker havde en smule mere potentiale end sort. Nej, men på den anden side, så får man måske kontrol med C-linjen nu. Altså, i hvert fald, hvis sort havde slået på C5, så havde hvid taget igen med tårnet, og så var det andet tårn hurtigt kommet til C1. Ja, men kan man ikke spille tårn FC8? Jo. Jo, så skal man se og overveje, hvordan man vil. Ja, så hvid står stadig lidt mere aktivt, men igen, sort struktur, den er rigtig sund i centrum. Altså, hvis man lige kunne få byttet E-bunden og med sort D-bunden, så ville hvid stå klart bedre, fordi løberen på G2 ville være super aktiv. Men man kan ikke rigtig spille E4, fordi den er bare et slag. Ja, sort har en del brikker, der peger ind mod det her centrumsfelt. Så løberen den er en lille smule lukket nede nu. Hvad sker der her, tror jeg? Tårn C7, så kommer B6. Ja, det ligner, det virker. Der er nogle... Okay. Hvordan går det? A slår B6, så dronning A8, det har sort dronning C8. Så har man bare sat en bunden i slag. Ah. Til gengæld så på B6, A slår B6, kunne man slå igen med dronningen. Okay, han spiller G6. Ideen er selvfølgelig, hvis man slår på A7, så hænger B5 bunden. Ja, og så kan det være, at B2 bunden bliver svag. Ja, så er den enten bare en stærk fribund, eller også så er det en svag bund. Mm. Det er altid spørgsmålet. Hvad synes du om, han skulle vælge mellem G6 og H6 for at få luft til kongen? Hvordan laver man sådan en beslutning? Man gør, hvad der føles rigtigt. Altså, lige den her stilling, hvid, han har ikke den sortfældede løber, så G6 giver lidt mere mening, fordi
så står kongen på et sort felt. Hvor h6, så ville kongen skulle stå på h7, og så kunne det være, at der kunne komme med e4, og løber slår e4, og kunne komme med skak engang. Det er selvfølgelig ikke en variant, det er bare noget, man sådan kunne overveje, sådan, ligesom at lægge til grund for at spille det ene frem for det andet i lyn. Dron d4, der kommer nok kong. Dronning slår b2, snedigt, og så dækker man f6. Ja. Så nu har sort bare en ekstra bonde, men det er selvfølgelig stadig ikke nemt. Nej, det er ikke nemt. Og løber f3, så stiller man løberen i det, vi kalder... Ja, det har ikke rigtig nogen noget navn, men det er normalt en god afstand at have løberen to felter væk fra springeren, for det er der, hvor man kan tage de fleste af de felter, som springeren kan gå til. Nu kommer springer d3, nu skal man til at rykke f-bunden. Det har man ikke rigtig lyst til. Det begynder også en smule ubehageligt ud her med løberen på h1. Hvad synes du om et træk som h4? Jeg tænker umiddelbart, at det er en bundeslag. Okay, så du vil bare sunde med hvid? Ja. Så... Ej, det kan noget. Fordi nu har man ikke tårn a3, der dækker bunden. Aha. Men vinder sort ikke en bunden mere nu? Jo, jeg troede, man skulle spille kong f2 og så gå ind i afdækkeren og håbe, at sort ikke rigtig kunne bruge den. Ja. Det er to bønder, og nu springer f1, det er mat. Ja. Ej, man har kong h4. Og så Nå, kan man godt gætte. Men... Nå, okay, nu er der mat. Der blev ikke sat mat. Okay. Okay, den løber ikke nogen på vejene. Nej, men så vinder man. Okay. Ja. Okay, jeg tænker nok, han klarer det. Ja, han får den alligevel. Så Aagaard har altså nu 6 point ud af 6 mulige, har vundet over begge sine nærmeste konkurrenter, som altså er Martin Hansen og Carsten Hansen. Men vores egen Mads Bo, han har altså ikke tabt nogen partier endnu, og sidder altså også med 5 point ud af 6 mulige, og der er altså en del, der er i gang med at løbe efter. Løbe efter Jakob, så han har stadig en svær vej foran sig. Der er flere partier i gang, så lad os bare hoppe ind i det her mellem Martin Mathisen og Alexander Lebesk. Yes, nu skal vi lige holde styr på, hvad for en vej går bønderne. Ja, jeg sad og tænkte præcis samme. Hvilken vej går bønderne, men det ligner, at vi får en her mellem de to. Det er hvad for en vej det går. Og GM Battlecat i chatten skriver, at Mads Bo, eller Luca Brasi, som han hedder, på Lichess, kommer til at vinde det. Det får vi at se, om det bliver en forudsigelse, der kommer til at holde vand. Her der har vi Martin lige mod Peter Thorsbro. Martin han har en kvalitet, men til gengæld så har Peter en fribund, der er i gang med at løbe ned, og den ser egentlig... Den her gang må vi ud fra, at hvis bunden ikke tror sort tårn. Det går den modsatte vej. G5, hold op. Jeg har altså, det er svært for at holde styr. Jamen, jeg synes også, det er svært for sort. Jeg har ingen anelse om, hvad der sker lige nu. For den der G-bunden, hvilken vej? Den går ned mod. Den jeg går aner hernede. Ikke. Jeg gætter på remis. Nej. Altså, man kunne have slået G7 nu, og så var der løber D6, der vandt... Og Peter tabte altså på tid her. Men der var også en trussel om at spille noget tårn G8. B, det var B. Det er svært at holde styr på alle de her ting. Her, det ligner noget, der er tabt for sort. Ja, og det parti, det sluttede altså også. Det går jeg hurtigt ud af, så jeg kan få sat et tidspunkt på den her turnering. Der er altså nu en pause mellem runderne, og det betyder, at næste runde starter om 5,5 minut. Så det er altså runde 7, der starter om 5,5 minut. Og vi vil her på streamen også tage en lille pause, men gå ingen steder. Vi kommer tilbage straks. Velkommen tilbage alle sammen. Det er godt at se jer. Der er nu omkring 1 minut til, at runde 7 starter. Men inden runde 7 starter, så tænker jeg da, at det lige giver mening, hvis vi ikke tager et kig på vores sponsorer.
Det her, det er vores sponsorer, som vi gerne vil sige tusind tak til at have støttet os, så vi kunne få lavet den her fantastiske turnering, Speeches Mesterskab Danmark. Vi skal selvfølgelig sige tak til Nordsjællands Skakklub, Skanderborg Skakklub, BMS, Frem Skakklub, Køge Skakklub, og en særlig tak til Hillerød Skakklub. Og så selvfølgelig en kæmpe, kæmpe tak til Extracon, der er vores hovedsponsor. Hvis man ikke har hørt om Speeches Mesterskab Danmark før, så har man nok ikke tjekket sin Facebook. Det her, det er vores knockout-tabel, hvor vi ser, at nogle af Danmarks aller stærkeste skakspillere spiller med om at blive Speeches Mesterskab-vinderen. Vi har Mads Andersen, der skal spille mod vinderen af den her turnering, kvalifikationsturneringen, der er i gang lige nu. Og de skal spille den 18. maj. Men inden de skal spille, så har vi den første match, der kommer til at foregå mellem Sune Berg Hansen og IM Bjørn Møller Oxner. Og den foregår tirsdag den 27. april kl. 19 til ca. 22. Vi glæder os super, super meget, men inden vi snakker alt for meget om det her, så tænker jeg, at vi skal få hoppet ind i partierne for runde 7 er altså i gang, og vi har lige nu Jakob Aagaard, der fører turneringen med 6 ud af 6 point mulige. Der skal gøres opmærksom på, at efter turneringen, så skal der laves en anti-cheat-kontrol, så inden vi får udråbt nogle vinder, det er altså ikke noget, vi kommer til at gøre i dag. Vinderen får direkte besked, så vi kan nå at tjekke, at alt er gået, som det skal. Men Mads, yes. Danmarksmester og stormester, der skal spille mod vinderne af den her turnering. Skal vi ikke bare hoppe ind i et parti? Jo, skal vi ikke næsten tage Mads Bo mod Jakob Aagaard? Mads Bo, han er en rimelig trikkel lynskakspiller, så hvis Aagaard han skal sætte nogle point til, så skal det til at være. Det skal det, for Mads Bo følger nu af et point bag Jakob Aagaard, og Jakob han er altså et point foran resten af turneringen. Men når jeg kigger på den her stilling, så ser det altså en lille smule farligt ud for den sorte konge på G7. Men hvad siger du? Ja, det er noget afbindingsvand i Kaukan. Nu så jeg lige partiet tidligere, at han brugte noget tid på at spille dronning C2 og så tilbage til D1. Og det ligner, at det kom lidt skidt afsted. Men nu her, så vil jeg da klart helst være hvid i hvert fald. Så det er ikke så nemt direkte at sætte mat, men man har noget ubehageligt pres over på kongefløjen, som ikke er så nemt at gøre noget imod. Nu planen måske at spille dronning F4, og så skal man til at overveje, om man tror med at spille H6 skak, der kan lukke tårnet på H8 inden i ret lang tid. Ja, for når bønderne står på hvid, så kan vi have problemer med de sorte felter, og her der har sort altså ikke den sortfeltede løber. Og jeg tror, grunden til, at Mads han spillede tårn G8 her, det var for at undgå lige præcis, hvad du sagde. At i fremtiden, så vil han altså ikke have, at tårnet det bliver lukket inde på H8. Ja, det giver også kongen et felt nede på H8, men det Aagaards plan er så med det samme nu at spille. Når kongen H8 kommer, så spiller han springer G5, så hurtigt han kan for at tro ned på F7. Så at dronning E7, det overdækker F7. Kan man prøve på det sorte tårn? Yes. Mads, han er lidt hurtigere end mig. Jeg skulle til at spørge, om man kunne overveje at få det sorte tårn på C8 med et slags forsvarsangrebsnåde via C4. Men det spillede han altså også. Tænker nu, om ikke man skal... Altså, kong H8, så bliver nok slået på G6, men så kan sort også slå igen med tårnet. Og så, altså, begge sorts tårne er rimelig aktive. Strukturen er selvfølgelig lidt grim. G5 i stedet for. Hvad siger du om det? Den skal bare med. Jeg havde ikke lige forventet det, men det var måske primært, fordi jeg ikke havde overvejet det. Det ser ikke så skørt ud. Spiller han H6 nu, tror du? Ja, det ville jeg da skyde på. Problemet med G5, det var, at jeg ville egentlig gerne have åbnet G-linjen for tårnet på G8, og det kommer ikke til at ske nu. Nu er ideen måske at spille G4, men det kan videre også overveje, om han selv vil gøre, hvis han spiller dronning F3. Så man har en idé, som G4 her, så dronning F4. Så er det lidt irriterende, at man ikke har noget dronning H4. Ideen skulle så være at slå H5, men F7 den hænger. Ja.
Hvad Ja, synes du absolut. om springeren på D7? Skal den blive stående der, eller har den et liv et andet sted? Altså, den står ikke sådan specielt godt lige nu. Den dækker F6-feltet, så hvis ikke kunne stille en brik derind. Udover det gjorde den jo ikke så meget. Det kan være, den er på Problemet vej er til lidt, E4. Det var ja, den den så kunne gå ikke. ind på E4, men der ville den heller ikke gøre vildt meget, og den ville blive skubbet væk med F3 det samme. Nu forhindrer den så bare, at den kommer derind over. Det er lidt problemet for sort, at hans brikker er ret passive. Synes du, han har fået forbedret sin stilling fra omkring 10 træk siden? Nej, egentlig ikke, men problemet var, at jeg ville gerne have slået på, altså på åbnet G-linjen, så tårnet på G8, det kunne spille med. Nu har han så bundet på G5. Altså, det der er her, det er heller ikke så nemt for hvid lige at gøre. Men det er lidt nemmere at bare lave træk som hvid. Altså, man kan stille og roligt forbedre, inden man så åbner på kongefløjen, som man gør nu. Jeg tror også, Mads han har brugt de seneste 5 ud af... Uha, hvad sker der Ja, nu nu? kommer F4. Jeg tænkte, det var lidt tidligt. Men, Hvad altså, synes du om den hvid har her stadig en kvalitet? rimelig god kompensation for kvaliteten, men en kvalitet er en kvalitet. Okay. Dronning C5. Taber man bunden på E6 nu? Jamen, det gør måske ikke det helt store. Jeg tænkte, det kunne blive farligt på bunden på H6. Ja, altså bunden på C3 er svag, så Tårn F3. Men så var der binding på springeren, det ved jeg ikke. slå E6, han skal nok slå igen. Tårn Ej, F6. det ser skidt ud for sort. Nu kommer der en masse skakker. Uff. Det overlever man ikke. Ja, tårn H7 og dronning E7 virker til at være mat. Yes. Og så fik Ågård altså endnu et point, og det betyder, at hvis der er nogen, der skal indhente ham, så skal de altså også begynde at vinde over ham. Ja, han har startet et helt point foran os, ikke? Ja. Ja, hold op. Videre bagud med et tårn, men der er to bønder. En på 6. række og en på 7. række. Løber de i mål, eller hvad sker der? Løber De er ikke så C6 nemme at måske? stoppe. Ja, der løber C6, men så havde man C8. Ja, jeg kunne ikke lige Så det er løber en tårn til. C8. Det virkede til Nej. at tabe. Skak kunne slå tårnet. Ja, det er bare slut. Ja. Og Sunset Boulevard, det er altså FM Martin Mathisen fra Chess House. Er det ikke den klub, han spiller for? Chess House er ikke en klub. Det er fra Nå. For S68. SP8, ja, det vidste jeg faktisk godt. Det burde jeg vide. Okay, vi er allerede næsten færdige med 6. runde. Der er tre partier i gang. Vi har Anton Martedal mod Ellen Kakulidis, så det virker til, at Anton han får det her parti mod Ellen, der nu også har givet op. Hvis vi lige hurtigt skal skynde os hen til det sidste parti, der er i gang med at blive spillet, så har vi altså Tavs Bjerre Og en mod... Skanderborg-mand. Ja, og også far til hovedturneringens yngste deltager, Jonas Bjerre. Og det virker til, at Tavs han altså får det her parti. Hvis Så man kan han har... sætte pat. jeg skulle til at sige det. Dronning F7, dronning F8 virker til at Jamen, så være slår man med en... H7. Så Oh, har man en fri bund. det var den vej, bønderne gik. Okay. Jeg tror, Jeg at... tænker, han stadig har styr på det. Ja, det kan man håbe. Jeg tror heller ikke, der bliver sat pat i den her Okay, stilling. Tavs er Men okay, nede han nu har på ikke et så meget sekund. tid. Ja, han skal være hurtig, hvis han skal få det her. Det er nu kan man pre-move F5, F3, F4, F3, F2. Ja. Det giver Gør han måske så mening ikke? at spille dronning E2 først. Her, dronning E2, og så kan man pre-move bunden ned. Åh, det har jeg ikke engang lyst til. Og så kom der en mat på brættet. Der bliver spurgt i chatten, om du er intimideret over Ågaards spil indtil videre. Er du bange? Tror jeg er Ja, altså spørgsmålet. på papiret var det jo den mest irriterende modstander at få, fordi han er den eneste stormester, der var med her. Altså, i første runde, der så det lidt shaky ud. Jeg kan ikke huske. Der var også nogen, der skrev i fjerde runde, at Rasmus Skytte havde overset mat i et mod ham, så det er ikke, han har ikke ligefrem set uovervindelig ud. Men, han har alligevel vundet alle sine partier. Så, Ja, og det ja, han er er stærk. sådan, at Rasmus han har altså valgt ikke at gå ind i turneringen igen efter at have tabt det parti. Det kan være, at det gjorde mig lidt for ondt at miss Maddie mod Jakob. Men næste runde, den starter altså om 10 sekunder, og jeg tror, at vi får se Jakob mod Martin eller Rasmus.
i den her runde. Det blev Nå. Martin mod Jakob. Skal vi nu har vi set en masse af Jakobs parti. Jeg synes, skal vi ikke prøve at tage et andet parti den her gang? Jo, jeg ved ikke, hvor langt skal vi op ned? Vi kan da prøve Victor. Åh, fransk selvfølgelig. Ej, jeg ved ikke, hvad det er. Jeg bliver bare trukket hen mod de partier, uden overhovedet at prøve. Men vi fandt altså endnu en fransk i dag. Det kan da, man kan da håbe, at jeg kan lære lidt af de her franske partier, så jeg kan bruge dem selv. Men vi har her Victor mod Engvang Chess. Og hvis jeg lige... Nu har jeg selvfølgelig mistet mit papir her, hvor det står, så jeg vil prøve at... Engvang Chess, det er Henrik Andreasen. Henrik Andreasen? Ja, ham kender jeg faktisk godt. Han bor i Danmark, og han er vist fra Færøerne. Men vi tager selvfølgelig også imod danske statsborger i den her turnering. Og Danmark og Færøerne, de er cirka det samme, selvfølgelig. Så Mads, vidste du, at på Færøerne, så kan man bruge danske kroner, men i Danmark, så kan man ikke bruge færøske kroner, selvom de har den præcis samme kurs? Nej, jeg vidste slet ikke, der var noget, der hedder færøske kroner. Det, altså, de er præcis det samme værd, men i Danmark, så kan man ikke bruge det, fordi de er skræmmende. Sikkert over. Okay. Men hvad synes du om den her stilling? Jeg tænker, at Victor er kommet ret pænt ud af det. Efter min mening, så er man vel den bunden foran med hvid. Ja. Springerne er truet lige nu, men der men kommer altså, noget F5 på et tidspunkt. Der er problemer med, når man rykker springeren, så kan der komme noget E3. Ja, og så der er en og løber, så får åbnet diagonalen, og så måske springer B4 og tror noget mat. Ja, det kunne være altså, det. Altså, Hvide, han har også brugt rigtig meget tid. Han spillede lynhurtigt på bunden frem og fik blokeret langt, og så tog han en ordentlig tænkepause. Så det kan være, at det var så langt han kendte teori, eller også var det bare naturlige træk. Ja, jeg tror faktisk, Victor han kender en del teori, hvis jeg ikke tager fuldstændig fejl. Men han bruger også en del tid i den her stilling for at kunne finde ud af, hvordan han skal komme ud af alt det her E3 og springer B4. Og det kan godt være farligt, når det altså er tidskontrollen, der hedder 3 plus 1. Ja, altså, springer D4 var det mest naturlige, men hvad gør man her? Dronning G1, så dækker man tårnet. Okay. Så sort kan vinde en kvalitet. Og en kvalitet, det er et tårn for en let officer. Og en let officer, det er en løber, der er en springer. Løber C5, det må jeg sige, det hader jeg, det træk. Fordi hvad gør man, hvis man slår, og så dronning H4? Så spurgte der dronning F6, og hvordan forsvarer man det? Han spillede, okay, han spiller det bare med det samme. Med det samme. Det kan også fungere. Og ja. Pointen er også nu, at hvis dronning D8, så kan man, man kan bytte den, og så kan man slå på C5, og så har man to løbere for tårn. Så tårnet er jo det sted, men hvad sker der på det? Ja, så får han feltet, ja, så får han F8 til løberen. Ja, så dronning F6, så kommer og løber F8, og hvis man slår på C5 først, så kunne dronningen gå tilbage til F8 og dække mat. Hvad tænker du, du skal spille til noget? Løber D3, og så hænger der en løber, det var flot af mig. F5 ser naturligt ud, fordi hvis sort han slår den med E-bunden, så kommer E6, så får man, så tror man lige pludselig dronning H8 mat. Men ja. Okay, F5, sort vil selvfølgelig ikke slå, men han vil bare lade den stå. Okay, løber slår H6, det havde jeg ikke set, som man troede. Det gør det noget mere sikkert for sort lige pludselig. Ja, men jeg tænker, man kan vel stadig spille. Okay, så kom løberen til G7. Men er der noget nede på H7 nu? Ja, jeg har stadig lidt angreb, men jeg tror ikke rigtigt på det. På tårn H1 kan man selvfølgelig godt overveje her, men han slår nok bare på D4. Der er én skak på H7, og det er det. Ja, så det virker til, at dronning F2 her måske? Ja, jeg prøver at bytte dronninger, det ser fornuftigt ud. Nu tror han bare ned på A2. Ja. Det virker til, hvis man skulle bruge et af dine ord, at sort har fået konsolideret og angrebet ikke er så farligt længere. Yes, nu er det lige pludselig sort, der angreb. Ja, kongen den er en smule svag. Den har kun D2-feltet at løbe til, hvis at for eksempel i den her stilling. Og hvis sådan noget som løber slår G7, kongen slår G7, og dronningen kommer ind på F6, så
så går kongen bare tilbage, og det virker ikke til, at der er super meget tilbage i det angreb. Men kan man ikke slå nu? Og så hænger F7. Og så hænger, ja. Hold da op. Så skal han får byttet dronninger. Okay, det var selvfølgelig idéen med A5. Ja, men der er jo løber, to løber. Jamen, alt kan ske, når man ikke har så meget tid. Men det kunne være, at sort skulle have brugt lidt længere tid i den stilling med to minutter tilbage. Men det er selvfølgelig meget fristende at spille hurtigt, når man kan se, at modstanderen ikke har så lang tid. Ja, men det er jo så også det trivlige. Altså, man tænker, man kan flagge ham, så får hans tid til at løbe ud. Men altså, hvis jeg bare rykker på et sekund eller hurtigere hver gang, så... Kan man ikke prøve at spille tårn G1 for at slå på G6? Jo, det vil jeg da nok også prøve. Okay, han prøver bare for at komme ned og tro F7 på den. Det... Hvorfor bryder han et tårn? Det ved jeg ikke. Det er måske stadig godt. Ja, så slår man på G4 og tager kongen med tilbage den anden vej. For at, Jeg tænkte også alt det der, det var for at kunne spille tårn F7. Så. Mads Jakob, han vandt igen. Han er på 8 ud af 8 mulige nu, og det betyder altså, at Carsten, han skal vinde, hvis han vil være 1 point bag. Ja, men efterhånden har han også mødt de fleste af dem i toppen. Ja, det virker okay, det ligner, at Victor han får konverteret det her. Ja, han tager en dronning. Skal vi huske på, at det ikke bliver pat, selvfølgelig, men ja, det så kan den nok klare. Løber E20, det er lidt klassisk, bare stop. Kongen fra overhovedet at komme med nogensinde, og så... Jamen, sort gør sit bedste for at blive sat pat, men nu... Ja, man skal sørge for at få givet alle brikkerne, og så kongen ind i hjørnet, og så håbe på et dumt pre-move. Mm. Det skete ikke. Så er der 13 partier tilbage. Hvis vi lige tager et kig her i stillingen, så kan vi se, at Jakob Aagaard lige nu fører turneringen med 8 point ud af 8 mulige. Derefter så har vi Rasmus Thøgersen, der måske faktisk er lidt en sort hest. Det kan man også godt sige på dansk, kan man ikke? Jo. En sort hest i turneringen, som lige nu har lagt sig solidt på en anden plads med 6,5 ud af 8 point mulige. Og det betyder altså, at han nok skal spille mod Jakob i næste runde. Og så på 3., 4., 5. plads, så har vi Martin Hansen, Carsten Hansen og Victor Hormark Nielsen. Og så har vi en masse point på 5,5 masse point. Vi har en masse mennesker, der ligger på 5,5 point lige nu. Lad os prøve at hoppe ind i det her parti mellem John Arne Nielsen og Sandy Stojanovski. Og det er min far mod Sandy. Det virkede til, at sort havde rigtig godt spil, men så røg der altså en bunde på H6. Kongen den prøver at komme den her vej rundt for at slå de her bønder, ellers så går den over på dronningfløjen. Der er noget H4 i luften. Hvem spiller på gevinst her? Ja, det er et godt spørgsmål. Måske gør de begge to, måske er der ingen, der gør... Ej, der løb tiden ud. Ej, sådan er det altså. 3 plus 1, det er virkelig, virkelig svært. Ja, jeg tror det, der gik galt, det var, at han begyndte at prøve at regne, i stedet for bare at rykke. Ja, nogle gange så må man få spillet virkelig, virkelig hurtigt. Når det hedder 3 plus 1. Jeg har sat næste runde til at starte 20:35, og mens vi venter det 1 minut og 24 sekunder på næste runde, så synes jeg, at vi skal tage nogle sekunder til at sige tak til vores sponsorer. Uden dem, så kunne den her turnering selvfølgelig ikke lykkes. Vores sponsorer, det er Extracon AS, Hillerød Skakklub, BMS Skak, Frems Skakklub, Køge Skakklub, Nordsjælland Skakklub og Skanderborg Skakklub. Tusind tak til jer. Det her det er kvalifikationsturneringen til Speedchess Mesterskab Danmark, der strækker sig hver tirsdag kl. 19-22 fra den 27. april, altså om 9 dage. Her der ser vi knockout-tabellen, hvor at Mads, der er min medvært her i dag, han kommer til at spille mod vinderen af kvalifikationsturneringen. Den første match, den har vi den 27. april kl. 19 mellem GM Sune Berg Hansen og IM Bjørn Møller Oksner. Hvis I har lyst, hvilket vi selvfølgelig synes, at I skal, så skal I da gå ind og følge Speedchess Mesterskab Danmark på sociale medier. I kan finde os på Facebook, hvor at der vil komme opdateringer, information,
Der vil komme billeder og highlights her fra turneringen. Så det giver god mening at gå ind og følge der, så man ved, hvor man skal tjekke ind hvornår. Og så har vi YouTube-kanalen, hvor der vil blive lagt tidligere udsendelser, highlights og sjove klip op. Og selvfølgelig så skal I huske at følge Twitch-kanalen her, som hedder ExtraCon, efter vores hovedsponsor. Så I kan se, hvornår vi er live. Men det kan I altså også finde inde på vores Facebook. Men bare lige for at være sikker, så giver det god mening at følge det hele. Jeg tror, at vi så småt er ved at være i gang med den 8. med den 9. runde allerede. Det er godt, at jeg kan tælle. Hvor at vi har Jakob Aagaard, der lige nu fører med 8 af 8, og han spiller mod Rasmus Tøgersen. Skal vi lige skifte over til det andet vindue? Det er godt, at du har min ryg, når jeg har tydeligvis ikke selv. Vi skal næsten lige se det første par træk i det her parti. Der er sket ting og sager. Bang! F5. Hold da op! Jeg var lige ved at få mit vand galt i halsen. F5. Hvad er det, den åbning hedder? Jeg aner det ikke, men det kommer hurtigt til at ligne noget meget normalt. Ja, for jeg ved, at E4, E5 springer F3, F5, det har et eller andet specielt. Ja, det er lettisk gambit. Lettisk, ja. Men... Jeg ved ikke, ja, måske så var den der F5-variant, er det som Pelle Bank, han har spillet en SK68-spiller, som engang spillede nogle lynpartier mod. Jeg tror måske, det var det, han sad. Altså, det er selvfølgelig ikke noget godt træk overhovedet, men det er måske ikke så dårligt, som det ser ud. Jeg tænker, i lynturneringer, så giver det super god mening at spille det, for at få nogle komplicerede stillinger, hvor der egentlig er meget, der kan ske, og især hvis man gerne vil vinde. Binder ved en bonde, eller hvad i alverden sker der her? Løberslår D6? Ja, det ser ud til. Nej, ikke løberslår D6. Ah! Hvis løberslår F4, så var der løberslår F5, og så var der en binding. Okay, så nu må sort rokere langt og prøve at angribe den hvide konge. Men man har også en lidt svag bunden her på E6. Ja, så en ren bunden mere. Lidt bedre struktur. Og hvad har han efterhånden? 250 mere i rating i Lichias lynskak. Så det er en kamp op ad bakke i hvert fald for Tøgersen. Ja, det virker til at være en smule op ad bakke. Der er også et halvt minut tidsforskel mellem de to spillere. Men okay, altså G5, G4 og jeg ved ikke. Ja. E6-bunden har det ikke så godt lige nu. Ja, det er svært at finde nogle lyspunkter i sort stilling lige nu her. Jeg synes faktisk... Sådan der dækket, og man har kongen med. Jeg synes måske, at her til en søndag aften kl. 20 minutter i 9, så er det måske lidt for deprimerende at kigge på. Så skal vi ikke prøve at tage et parti, hvor der måske sker en smule mere? Jo, så undskylder vi til Tøgersen, hvis han forventer det. Det er rigtigt nok. Okay, jeg kan se her, der sker noget. Det er Carsten mod Porgy. Og der er altså en bunden på G5, og der er en bunden på H4, der er en løber, der står og peger ned mod kongen, der er en springer ind i centrum, der er et tårn på A8, og en konge på E1. Ja, der er mange så ting. Også, så vidt jeg lige kan tælle, at der så ikke også en officer mere til sort. Hold da op! Jo. Så de først tænkte jeg, at Hvid, han har et kæmpe angreb. Mm. Det var præcis, så også givet noget for det. Jamen, jeg har tænkt det samme. Men det er jo ofte sådan i skak, at man kan ikke rigtig tage noget, uden at give noget andet. Så her så havde Hvid givet en officer til gengæld for at få et angreb ned mod den sorte konge. Tænker du, at det... hvad tænker du? Dår du giver jeg tænker da i hvert fald, at det ser frisk ud. Jeg vil gerne være Hvid, umiddelbart. Med mindre, at det ikke vinder. For Hvid ikke officeren tilbage nu? Så, men så er der tårn slår H4. Så og så får man lidt mere... Tror man, så er kongestilling. Altså, det ser stadig rimelig farligt ud, det her. Måske dronning F3 her. Så tror man også tårnet ned på A8. Jeg kan fortælle dig, at det er Pelle Bank. Netop ham, som havde spillet den der springer C6 F5 gambit. Aha, så han er måske vant til de her lidt mere komplicerede stillinger. Ja, nu ligner det der bare et rent tårn ned på A8. Men er den ikke dykket springeren på C7? Ja,
Altså, Jeg det er troede ikke, også lige et sekund. Det er så også... normalt, der står en springer på C7. Ja, det er rigtigt. Nej, det er lidt underligt den måde springerne de står på her. Okay, hvad foregår der så? Som du ved. Jeg har ikke... G3. Pawn E3. Altså, hvis man kan få lov at spille... Okay. Ah, okay. Ideen er selvfølgelig, at hvis man bytter, så kommer springer og slår F3, så bliver G5 bunden slag. Måske tårn Tårn H5 her. Ja. Og så og tårn holde fast i G1. den, så godt man kan. Ja, så er der H6. Ja. Ja, så tårn G1 her, så kan man spille H6, bare lige få noget ekstra stabilitet over den bunden på G5. Ja, sådan noget løber G6. Det, tårnet, det står lidt, lidt shaky. Det har F5 på H3 i stedet. Og der er ikke så meget tid til de man to kan prøve spillere. At spille tårn G3 her, så tror man løber G6, så er tårnet lige pludselig fanget. Det er meget, meget sneaky i hvert fald. Og kongen på G8 kan nu egentlig kan man kun gå slå til tårnet F7. på A8. Nu kan Springer selvom C6, det tænker jeg. Eller D5, ja, det var mit næste bud. okay. For at få lidt plads inde i centrum. Og så kom løber G6. Ah, Hov, okay, hvad? Hvorfor det? Var det et mouse-slip, måske tror et mouse. Uff. Men egentlig så er det ret smart ud, fordi hvis tårn H3, så havde man løber F5 nu. Og så tårn H5 løber G4, så er det helt lukket inden. Så... Man, det lignede et mouse-slip. Ja, det tror jeg næsten, det må have været løber G7 her. Man kunne muligvis også have slået springeren på D7 først. Ja, det lignede, det havde vundet en ren officer. Det her, det kunne også godt ske at vinde. Ja. Og så er der tårnslår, og så hænger tårnet på A8, og... Det var et lidt uheldigt mouse-slip. D4. Men okay, hvid har ikke så meget tid tilbage. Så det, jeg tænker, det er derfor, at sort bliver ved med at spille, selvom det ligner en lost cause. Springeren, den ja. Kan få lov til at give nogle skakker, men... Ja, det kunne godt være, at man skulle have haft. Okay, nu giver han bare det hele. Og så regner han med, at han vinder det her slutspil. Det tror jeg godt, han kan regne med. Han er i hvert fald et favorit. Vi kan se, at Jakob han altså har vundet sit 9. parti over Rasmus. 9 ud af 9 muligt. Det var det er alligevel ret mange point. Lad os prøve at tage det her parti. Ja, efterhånden så kunne det godt ske at vundet inden næste runde. Altså, hvis der er mere af det hele points forspring. Jeg tror næsten... Aha, ja, det kommer an på, hvordan det går mellem Martin Hansen og Carsten Hansen. For hvis ingen af dem kommer op på 7 point nu, så har Jakob altså lagt sig i spidsen. Men vi skal selvfølgelig nævne, at det er sådan, at der ikke bliver udråbt nogen vinder af turneringen i dag. For inden der bliver udråbt en vinder, så skal der laves en anti-cheat-kontrol, så vi kan være sikre på, at alt... i turneringen er forløbet lige præcis, som det skal. Det regner vi selvfølgelig med, at det gør. Og nu falder P7-bunden. Lige før, der tænkte jeg, hvis man var gået ned på første række med tårnet, så lignede noget, der godt kunne være remis. Ja, jeg synes også, det lignede Jeg synes, det lignede lidt remis, men sådan er det, når man ikke har super meget tid. Og hvis vi kigger på stillingen, så Sandy, han har lagt sig op på... Sandy og Victor, de har begge to lagt sig op på 7 point, så de er lige nu de eneste, der kan... nå at indhente Jakob, der altså skal tabe de næste to, for ikke at være forhåndsfavoritten til at vinde turneringen. Men ja, det der skal altså være et stort kollaps i hvert fald. Men, det skal være et ret stort kollaps, ellers så skal det være et hårdt slag med anti-cheat, der kommer ind. Og Jakob han skriver i Lee Chess chatten, tak, det er gået over forventning. Og Mads Jacobsen, han spørger i chatten, om der ikke er en præmie til bedst ikke-placeret forfatter. Men vi har altså næste runde, 10. runde, som er næstsidste på engelsk, så hedder det penultimate, som går i gang her om 40 sekunder. Det er en del kendte navne, vi ser. Der ligger lige nu i top 10. Jeg kan i hvert fald nævne dem alle sammen. Måske kan jeg ikke kende dem alle sammen på ansigt, men på navn kan jeg i hvert fald. Vi har næsten set partier med dem alle sammen, bortset fra Henrik Dahl på 4. pladsen. Det tror jeg også, så skal vi ikke den her gang tage et af hans partier? Jo, lad os det. Det kunne også godt ske, at han måske egentlig skal møde Ågaard.
Ja, det er faktisk meget sandsynligt, vil jeg tro. Ja, jeg ved ikke. Måske Sandy, ved jeg ikke, om han har mødt ham eller. Egentlig så kan jeg jo, har Victor mødt Jakob. Nå, vi får se. Ja, og vi ser her, at Henrik han spiller mod Sandy. Yes. Se, hvad sker her. Bliver det noget pindsvin, hvis Sylvie spiller D4 nu? Og så får man en så får man Det er normalt. A3. Så har han tænkt sig at spille B4? Tom B eller Ja, det B4? må næsten være planen. D4 i stedet for A3, det har været den klassiske pindsvin. Så det har jeg spillet en del gange. Det giver ikke rigtig noget, men det er meget behageligt. Det er meget solidt. D5. Tror du, han slår og spiller... Hvis E slår, spiller han så D4 nu, tror du? Ja, det må man næsten gøre. Det er i hvert fald det mest ambitiøse. Man kan også spille på G5, ja. Ja, det virkede ikke til, at han havde tænkt sig at spille D4 i åbningen efter at spille sådan her med D3. Nej, men nogle gange er det jo smart at ændre sine planer undervejs. Nu kan man spille B4. Ja. Ingen sort sådan skulle spille løber E7 for at forhindre det. Så den her bonde på D4, hvad synes du om den? Er den svag? Er den stærk? Tager den nogle gode felter? Den er nok ikke rigtig særlig svag, men på den anden side, så ved han, at gerne spille på de hvide felter inde i centrum, så han kan lidt manøvrere udenom den. Det sort, han gerne ville i de her strukturer, det er, hvis han kunne få en springer ind på C3, som ligesom var støttet af bunden. Ja. Den har lidt lang vej derhen. It's a long way to the top. Kan man måske sige. Nej. Ja. Jo, bestemt. Måske springer B4 nu. Så hvis den ikke bliver fanget, så er den da i hvert fald på vej derind. Problemet er selvfølgelig, lige snart den får den D5, så hænger D4 på den også. Så. Han gik på randen. Herfra så kan man måske en dag i sit liv komme til B7 og C5, hvis den har lyst Ja. til det. Hvis ikke den gør det, så er den nok, strandet derude for evigt, så det må man da håbe, der kommer. Okay, nu Hvids idé. Hvis han kan få lov, så vil han gerne have noget springer C6, hvis det virker taktisk. Det gør den nok i hvert fald ikke nu. Springeren på E5, kan den ikke godt ende med at blive en smule løs? Jo, den står lidt løs på den anden side, så står den også rigtig aktivt. For eksempel løber F8 her, tænker jeg. Ja, altså man kan overveje bare at Eller spille løber C5. F4 og dække den. Ja. Fordi hvis sort han spiller F6, så er der dronning A2 skak, han skal passe på. Ja, Så for jeg sad og tænkte kan vi på... ende med kvalt mat. Ja, hvad med F5? Og så hvis dronning F5. A2 løber D5, springer Man har springet F6. F6 skak igen. Ja, det lagde jeg også lige mærke til. Okay, der bliver byttet en springer for en løber her. Det virker til, at sort har fin kontrol over nogle af de sorte felter, men taber man Ja, ikke det her en det hjalp sort stilling en bonde? del. Okay, nu må han slå på E5, skal være ideen. Ellers Ah, så ja. får vi springeren ind på C6. Men okay, slag på E5, og så kommer nu går løberen tilbage til F3 og dækker bunden på E2. Og så kan vi se, at springeren ude på A5, den har ingen felter. Den er simpelthen fanget. Så det kan være, man skal spille dronning C7. Ja, men stadig, du tror ikke rigtigt med Fordi spring bunden på B7, så A7 det burde. hele tiden hænger. Så ja, løberen på F3, altså den tror ikke rigtig noget på diagonalen, men den holder sort springer helt ud af spillet. Så det er noget bedre for hvid, vil jeg skyde på. Måske bare tårnet C igen nu. Det kan også være, det var derfor, han spillede tårnet fra E5 til E7 for at få det til C7. Ja. Synes du, det giver mening for sort på et tidspunkt at rykke nogle af bønderne på kongefløjen, for eksempel at spille H5, H4? Ja, en af dem skal man nok rykke sig, ikke? Der er mat i bunden alle mulige steder, men det er aldrig så nemt lige at finde ud af, hvad for en. Hvis man spiller H5, så spiller hvid nok H4, og så er bønderne fikseret på hvid, så kan hvids løbere angribe dem senere. Men ja, lige nu, så det helt store problem, det er, hvad gør man med D4 inden? Den ser ud Har til ikke rigtig noget at at gøre, så falde. han giver den bare. Og så H4 nu, tænkte du. Ja, det er i hvert fald et normalt, så spiller man, det er jo bare det er sådan et håndledstræk. Ja, og det var også Der kom. det, der Og blev så udfordret. kong G2 næste gang. Det hvide brikker, de dækker hinanden rigtig fint, og ja, man står bedre positionelt, og man har en bund mere. Okay, nu er planen at spille dronning E1 og dronning H1 mat. Ja, Et eller andet skal den man gøre så ved jeg hende. også.
Det kan godt være, der kommer Men noget modangreb først. ja, spørgsmålet er, hvem der sætter mat her først. Dronning e4. Man kan i hvert fald spille dronning e4, dronning d4, hvis man gerne vil bytte dronninger. For dronning e4, så skal sort nok spille g6, og efter dronning d4, så tror man mat på h8. Men spørgsmålet er, om man ikke selv kan få lov til at sætte mat først med et træk som dronning e7 eller dronning e8 eller lignende. Jo. Jo, man var i hvert fald favorit i det slutspil der, men man, jeg tror ikke, den mulighed løber nogen vegne. Nu for Ja. eksempel dronning G7, så nok tager D7. Så falder der en bonde på F7, og den på A7 hænger også. Ja. Men F8 nu. Skal man tilbage til H7, Og så hænger F7-bunden. det ligner noget, der Oh, går galt. wow. Wow, der er en kongen, der Den løber. kommer på skovtur. Der var Ja. ikke så meget, Ja, ikke så dronning slår mange F7 ting, man kunne gøre alligevel. nu. Og så var der mat. Så. Og det er så godt for han, når han har 7,5 nu. Okay. Hvordan kunne det ske? 7,5. Havde han ikke? Nå, det var Sandy, der havde 7. Jeg synes, Ja, det var Henrik. Sandy og Victor, der sad på 7. Ah, okay, men Hvad vi Victor skal se om havde. hvor han vinder sit parti. Ah, det er det, vi har her. Ja. Okay. Er det... Ja, det ser godt ud for hvid, gør det ikke? Der er Jo, en man har da en bonde bund mere. mere, og Ja. positionelt ser det også rimelig godt ud. Altså, Da. kongestillingen er selvfølgelig en lille bitte smule åben, men det burde ikke betyde det store. Altså, sorte sprækker, de står meget passivt lige nu. Det kan jo faktisk være rigtig drøn. Hvad sker der? Det Dronning der, G. det var lidt Irriterende. ubehageligt, at du ser at tillade det. Dronning A8 nu. Der er ikke meget tid tilbage for de to spillere. Eller Victor har i hvert fald ikke meget tid. Nej. Nej, det ellers så havde han nok heller ikke tilladt det her. Hov, nu har han løbet slå F4. Hvad sker der? Og slår Løber G4. G3? Hvorfor ikke løber G3? Da dronning slår F4, Foregår. kunne man ikke. Wow. Kong F1. Det Men går hvordan er panik i bundeslutspillet? tid. Det er helt tabt. Han har en bund mere. Og det var ærgerligt for Victor. Det var ellers hans ene chance. Det var noget af en rutsjetur. Jeg ved ikke, om man troede, løberen måske var bundet. Fordi jeg løber G3, det holdt fast i den ekstra officer. Ja, det kan være, at han tænkte noget med dronningen på C4 muligvis, eller. Ja, altså hvis ikke. Man kunne godt lige nå at tænke, at den hang. Ja, det Ja. gjorde den altså. Og vi nåede lige at tune ind til Rasmus Thøgersen, der vandt over Pelle Bang. Så er der 7 partier tilbage. Lad os prøve at se her. Vi har Mads Jacobsen mod Martin Mathisen. Og spørgsmålet er, jeg tror, der bliver let efter en pat her, af det, som Mads håber på. Det kan være, at vi lige skal se noget god teknik. Ikke! Jo, jeg skulle lige til at sige, Ja, ikke han klarer løber den. C5, men det virkede nu alligevel. Og så er der et parti tilbage her i næst sidste runde. Og det er partiet mellem. Jeg skal lige finde navnet på de to spillere her, kan jeg se. Spørgsmålet er, om du begynder at gøre det, før det slutter. Ja, jeg gør mit bedste. Simsel, det er. Nej, det kunne jeg ikke nå. Okay. Det kunne jeg ikke nå. Det var altså næst sidste runde. Den sidste runde, den starter her 20:55. Jeg synes faktisk, hvis jeg skal være helt ærlig, Mads, jeg må sige, jeg synes, det er gået ret smooth, efter at jeg formåede at slette turneringen. Ja, siden da har jeg ingen problemer med Efter det, så er det gået forholdsvis godt med at starte de forskellige runder. Men vi ser altså lige nu, at Jakob, han ligger med imponerende 10 ud af 10 mulige i turneringen. Og det betyder altså, at hvis vi får foretaget anti-cheat-kontrol, og vi håber selvfølgelig, at alt er, som det skal være. Efter Slet vi lige har lige. set, at han spiller, så har det ikke set særlig indianagtigt ud med den sidste runde her mod Victor, for eksempel. Må det ikke det lykkes. Jeg får at vide, at jeg skal slette turneringen igen. Det kunne da godt, altså. Vi kan slette Stop the turneringen. count. Vi kan slette turneringen og slette streamen og bare sørge for, at der er ingen, der nogensinde fandt ud af, at det her, det skete. Men okay. Hvis
Hvis vi bare fortsætter, som det skal, og alt det kører, som det skal, så betyder det, at Jakob Aagaard, han vil have kvalificeret sig til Speechess Mesterskab Danmark, hvor han vil komme til at spille mod Mads, der sidder her ved siden af mig. Men vi skal selvfølgelig have tjekket anti-cheat-kontrol efter turneringen er slut. Der er... Sidste runde. Skal vi se nogen, vi ikke har set endnu? Det synes jeg faktisk, vi skal gøre. Jeg synes, at det her, det jeg synes, vi skal følge turneringens eneste kvindelige skakspiller, som er Ellen Skakulidis, eller Ellen Kakulidis, som hun også hedder, der lige her spiller mod Mikkel Manosri Jacobsen, som det er faktisk også, i hvert fald for mig, så er det to kendte navne på den danske skakscene. Jeg tror også, at der er flere, der kender dem, end bare mig. Ellen, hun er kvinde, Danmarksmester, og Mikkel, han er talent. Han er ikke så meget junior længere, men han er stabil skakspiller, der ligger omkring de 2300. Og Ellen, hun er stor fan af, af 1D4, undskyld. Men her så spillede Mikkel altså A6. Så hun valgte at spille E4, og så er det altså den her stilling, vi har på brættet lige nu. Hvad synes du om den? Det ligner sort, han er i gang med at vinde en bunde, men altså hvid har også lidt kompensation, fordi han har en sort bælte, der kan måske kan komme ind på D6. Ja. Jeg regnede med, at man skulle spille B4 i stedet for, så prøver at få løberen derind, men nej, det der er nok ikke helt nok kompensation, men det er ikke... Det er ikke håbløst på nogen måde. Altså man har et løberpar, F3. Ja, nok spille F3 nu, for ikke at bytte den løber. Ja, så stopper man også springer G4. Ja, på den anden side så sætter sort en meget fin prop i hullet, når løber D5. Ja. Så kan den ikke længere blive troet af nogen bunden, fordi man har slået alle de bønder, der kommer op på C4 og E4. Og så kan løberen på G2 måske også blive en lille smule svag. Ja. Svag, ikke så stærk, måske. Yes. Okay, han sætter en anden prop ind. Det ser lige så fedt. Altså, når det ligner en ret klar ekstra bund. Like... Altså, hvid står lidt mere aktivt, men det er svært at få lavet nogle bundebrud, sådan for at bruge aktiviteten til noget som helst. Mm. Ja, det ser meget solidt ud på sort. De her bønder, de står og tager rigtig mange fælder. Der er ikke så mange åbne tårnlinjer lige nu. En plan, man kunne prøve, det er at prøve at se, om man kan få springeren op på A5. Ja. Og jeg har D4 til B3 og så op til A5. Mm. Så står det men godt. Den her bundestruktur for sort, specielt når man har spillet A6, så, ja, så er det tit. Så skal man tit lige passe på, at der ikke kommer en springer derop. Det er rigtig irriterende. Så kan der skulle stå et tårn på B8 og dække den, og ikke se dumt ud. Så, jeg tænker... Ja, hvad sker der her? Det er ikke så klart overhovedet. Bliver springeren på C4? Ja, men skal den bliver fanget, ikke? Jo, altså på den anden side kan det også være, at han får en gaffel lige pludselig. Ja. Men tårn D3 måske? Fordi tårn C2, så kan springeren gå til A3, og så hopper den til B5. Men okay, bunden på G7 hen også. Tårn D3 var også det, hun spillede E5, for at prøve at stoppe løberens angreb nede på bunden på G7. Løber A1. Det jeg tænkte var om sort på et tidspunkt, altså hvis springeren for eksempel var gået til G6 i stedet for, så der ikke var alle mulige taktiske ting herinde i centrum. For så angreb man også bunden på B4, og så kunne det være, at man kunne åbne op med A5. Men det bliver mindre og mindre relevant, for nu er der også blevet rokeret langt, og A3 dækker bunden. Man skal passe på. Jeg tror, der er springer E3 nu, eller ikke? Nej, det virker overhovedet ikke. Det er bare en bredslag. Det sker der lige til. Hvordan det? Hvorfor? Ja, men det, altså man slår den en gang, og så slår man den en gang til, og så har man to lidt officerer for et tårn. Okay, ja. Måske E4? E4, det angriber tårnet på D3. Hvor skal tårnet så hen? Jamen til det er det, jeg tænkte, så til D4, så tænker jeg straks springer E3 igen, fordi så kan det være, at det virker. Ja, så tårnet det må nok gå til B3. Jamen så er det stadig springer E3. Og det var altså, du er skarp i dag, må jeg sige. Du ser en del. Altså, okay, jeg satte selvfølgelig springeren i slag første gang, jeg prøvede det, men den anden gang gik det bedre. Okay, problemet nu, tænkte jeg, var tårn C1, altså springeren ikke fanget.
Man har selvfølgelig spring Springer F4 eller sådan noget, men F. det er stadig, at man vinder begge springerne for tårnet. Ja, hvad sker nu? Nu tror jeg, han springer F4, det skal man passe på. Jeg tror ikke rigtig, vi har flere tricks. Det problemet er, hvis man slår på D5, så jo flere brikker, der bliver byttet af, jo bedre er det. Så bliver springeren på C4 aldrig fanget. Ja, så får sort også et solidt centrum, gætter jeg på. Hvis der bliver slået her. Eller du vil måske slå tilbage med et tårn? Ja, begge dele. Det er jo fornuftigt. Ja. Og den her løber på A1, den kan ikke rigtig komme så mange steder her. Man kunne også forestille sig, at sort på et tidspunkt spillede F6. Bare for at dække bunden ind i centrum. Og Ellen, hun har ikke super meget tid nu. Nej, ikke super meget tid. Ikke super mange bønder. Det er en svær situation. Kan man spille H4 H5 H6? Ja, Mikkel spiller nok H6. Okay, det giver mulighed. Og kongen, den kommer simpelthen også ind i spillet nu. Der skal jeg slå sin bunden på A3. Meget instruktivt, og så det er, man skal angribe den bagerste bunden i bundekæden. Grundreglen. Be the king you want to see in the world, kan jeg godt lide at sige. Og hold da op, hvis jeg kunne finde ud af at opdatere det her. Vi ser, at Jakob Aagaard, han altså ligger på 11 point ud af 11 mulige. Ja, imponerende. Der er også en, der har skrevet højere over, hvordan jeg ser mine chancer mod ham. Så det er så imponerende, det han har lavet her. Altså, 11 af 11, det synes jeg da er rigeligt imponerende. Vi blev også spurgt tidligere, om du var om du var intimideret af hans spil. Og så kan man sige, hvad med nu? Altså, det er det sikkert imponerende, men jeg regner i hvert fald med, at jeg nok ikke, altså, mod mig vinder han forhåbentlig ikke alle partierne. Det vil gøre mig noget ked af det. Har du fået fanget nok af hans tips fra i dag? Eller nok af hans måde at spille på? Til at vide, hvordan du skal gøre? Ja, jeg ved ikke, om jeg lærer så meget af partierne her. Altså, det, med 11-11, han har næsten også overhalet mig i Nietzsche's lyn rating. Jamen, han har jo vundet gode 30-40 stykker, eller 50 stykker. Ja, jeg er faldet rimelig langt ned ved at have spillet alt for meget karantæne Bundesliga og sidder berserk. Det er godt for racing-tallet. Ja, jeg ved, at der er i hvert fald et par danskere, der ret godt kan lide at bruge berserk-funktionen, når det kommer til turneringerne. Der blev taget en løber. Det var nok. Ja. Der er 6 partier tilbage. Jeg tænker på, om vi ikke skal prøve at hoppe i det, vi ikke har set før. For eksempel så Messi Malte. Messi Malte. Og det er, skal vi se, hvor hurtigt jeg kan være. Det er Kim Skåning, der lige nu vandt over Pelle Bank her på tid. Men det virker til, at stillingen også var til en gevinst for sort. Dog med noget teknik, for her så kan vi slå på. Ja, det var ikke så nemt. Og... Ja. Der var lidt fæstning. Lidt at spille for endnu. Vi kan prøve at... Sådan der. Det har vi ikke set før. Vi har Onkel Rio mod Jens Ramsdal. Og Onkel Rio, hvor hurtig er jeg? Jeg tror ikke, jeg er så hurtig. Det er en remisstilling, selvom... Okay, nu satte vi løberne i slag. Men inden da var det en remisstilling, selvom... Det er måske meget instruktivt lige at vise, hvorfor det her det er remis. Yes, det er fordi, man... Altså... Bunden, der kan ikke komme frem. Eller hvad er det her overhovedet remis? Det er det måske ikke, fordi man faktisk har kong F4 og G2. Simpelthen. Nej, så kan man spille kong H2. Jeg tror, det her det er remis. Jeg vil ikke lægge hovedet på kongen for det. Men problemet er, at tårn mod løber, det er remis, og man kan ikke rigtig bruge bunden til noget. Aagaard, han skriver i Legia-chatten, det slutspil er ikke remis, Mads. Der er nogle lignende stillinger, der er remis i hvert fald, men det er måske en bundenrykket, altså hvis det er en F eller en C-bunden. Jeg er ret sikker på, at Aagaard faktisk nok har fortalt mig det her en gang i en spændingssituation, så det er ikke... lige nu imponerer jeg ikke. Der bliver skrevet forkert hjørne i chatten. Og her så vi fremspiller Lea, der er ung og fremadstormende vinde over Keblowski. Keblowski, det er... Har jeg den med? Det er Hannibal Krabbe Keblowski. Men det betyder faktisk, at
alle partierne og alle runderne i dagens kvalifikationsturnering til Speed Chess Mesterskab Danmark er afsluttet. Og som nævnt tidligere, så kommer vi altså ikke til at udråbe nogen vinder endnu, for det er sådan, at vi først lige skal have gennemgået en anti-cheat-kontrol af partierne. Der bliver sagt, at vi vil lige se, hvad der tiltet skytte, og det synes jeg, at det kan vi da godt lige. Det kan vi da godt lige gøre for sjov her. Var det 4. runde? Det var 4. runde. Jeg har fundet den frem. Og... skal lige skifte vindue, så vi kan se. Næste gang. Nej, det har jeg ikke brug for næste gang. Okay, så lige meget. Er den forkerte? Er den forkerte igen? Det er flot. Ej, jeg ved ikke, hvilken der er den rigtige. Kommer jeg den forkerte igen? Nej, det var den rigtige. Okay. Det lykkedes. Okay, så italiensk. Så meget ved jeg. Hvem er hvid her? Jakob, han er sort mod Rasmus, der er hvid. Så du må bare sige stop, hvis der er noget, du vil... Ja, men så vidt vi... Altså, highlightet var vel misset mat i en, så den ser vi forhåbentlig. Skytte gjorde selvfølgelig ikke. Ja, det... Okay. Okay. Ja. Det ser meget lige ud. Der er lidt mod den her konge hernede. Der er lidt ubehageligt, men nu er det ikke så ubehageligt længere. Tårn C6. Åh, oh. Det var okay, det var den. Det var den anden vej, det var med i en. Ja. Nej, ja. Kunne nok godt have fundet bedre en H4 i hvert fald. Måske nu G3. Men det er... Ja, det er ikke. Alle kunne jeg havde ske. Egentlig tænkt, at han selv havde haft mat i 1, og så havde endt med at tabe det. Det havde været mere tiltende, trods alt. Det var faktisk også... Eller det ved jeg ikke. Det endte selvfølgelig med, at han ikke spillede flere partier efter. Lidt ærgerligt faktisk, fordi jeg så ham som en af forhåndsfavoritterne i turneringen. Ja. Men man kan sige, at efter den her runde, så når nu Bogård han lavede 11 af 11, så havde det ikke været så nemt at gøre noget uanset. Nej, men okay. Hvis man først taber et, vi kender jo alt, eller jeg ved i hvert fald, hvordan tilten den kan slå ind og gøre sådan, at det altså ikke er resten af partierne, man vinder. Men... Som nævnt, så er det altså sådan, at vi ikke kommer til at udråbe nogen vinder i dag. Vi skal først lige gennemgå en anti-cheat-kontrol. Og så kan vi forhåbentlig, vi håber jo ikke, at der er sket nogen ting her, der ikke skulle se, sende en besked til stormester Jakob Aagaard, der så ville komme til at skulle spille mod Mads her i Speed Chess Mesterskab Danmark. Jeg synes lige, at vi endnu en gang skal sige tak til vores sponsorer, Extracon, Hillerød, BMS, Frem, Køge, Skanderborg og Nordsjælland. Vi kan også vise knockout-tabellen her med Mads Andersen, der har været min medvært i dag, der nok kommer til at spille mod Jakob Aagaard. Vi ved det dog ikke endnu. Så har vi den 27. april, en tirsdag kl. 19-22, stormester Sune Berg Hansen mod IM Bjørn Møller Oxner. Den 4. maj, så har vi Jesper Thybo mod Martin Passivaldi, også en tirsdag. De her matches bliver altså spillet hver tirsdag kl. 19. Og den 11. maj har vi stormester Jonas Bjerre mod international mester Martin Havbro. Og så om en måned har vi altså Mads mod den næsten kendte udfordrer. Mads, jeg vil gerne sige en stor tak til dig, fordi du vil være med til at kommentere her i dag. Jeg synes, det har været en fornøjelse at have dig med. Ja, bestemt. Det var sjovt. Det... Og jeg er blevet underholdt undervejs. Det var i hvert fald også det, jeg tænkte. Jeg tænkte også, det havde været sjovt, så jeg håbede, at du også havde haft det sjovt. Ellers så er der ikke så meget andet tilbage at sige, end at I skal huske at følge Speed Chess Mesterskab på sociale medier. I kan finde vores YouTube Speed Chess Mesterskab Danmark. Der ligger nogle forskellige links rundt omkring på Facebook og også inde i Lee Chess gruppen, hvor at der altså kommer videoer og highlights op fra hvert event. Så kan I også... følge vores Twitch-kanal her, så hvis I nu ikke lige har fanget, hvornår var det, vi gik live, selvom vi nok skal huske at slå det op, så kan det være, at I fanger os på et andet tidspunkt.
Ellers så selvfølgelig meget, meget vigtigt, at I følger eller liker, som det hedder, vores Facebook-side, hvor at der altså kommer billeder, opdateringer, information, highlights, links, der kommer det hele. Så husk at gå derind og følge med. Og så tror jeg, det er tid til at sige tak for i dag. Tak til jer, der har set med derude. Selvfølgelig først og fremmest, det ville være ret svært at lave et event uden... det, man kunne godt, men det ville måske ikke være lige så sjovt at lave et event uden super mange, der så med. Så tusind tak, fordi I har gjort det. Og endnu en gang tak til dig, Mads. Jo, ja, tak fordi jeg måtte være med. Jamen selvfølgelig, du er helt velkommen en anden gang. Og så vil jeg da også ønske dig held og lykke om en måned. Jeg kommer også til at ønske dig held og lykke igen på et andet tidspunkt. Yes. Men ellers så tænker jeg, at vi vinker af. Og så siger vi farvel og tak for i dag. Yes. Hey.